Pænt goddag og velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. Dagens emne, det er lidt mere besværligt og lidt hårdere end mange andre emner, synes jeg selv i hvert fald. Og man kan godt sige, at det er en af de emner, som også er med til at en gang imellem splitte befolkningen. Fordi det er et debatemne, som vi tager op igen og igen, som bliver taget på mange forskellige medier. Det er aktiv dødshjælp, og det er en af de emner, hvor jeg faktisk har det ret svært. Selvom jeg er en person, som normalt kan danne mig et overblik og finde en position og en holdning, og så køre med den, så det her emne her, det er faktisk det er tungt, og det er svært, ikke, fordi der er rigtig, rigtig mange nuancer at grave sig ned i det her. Men den position, som jeg ligesom bliver ved med at lidt vende tilbage til, det er det her med, at folk, som de er flest, har en autonomi, og at ud fra det, så er man nødt til at give dem også retten til at ligesom sige tak eller nej tak til livet, når det er ved at rende ud. Og i dag, så ved jeg godt, at vi her i Danmark har ret vide rammer for den måde, som læger ligesom kan ordinere smertestillende hen mod livets afslutning, og hvis folk de er i stærke smerter, når de ligesom, der ligesom ikke er nogen vej tilbage. Og den vej rundt har vi i nogle tilfælde de facto aktiv dødshjælp i det, at folk de nogle gange dør af overdosis af smertestillende, når de sådan set er ved livets afslutning. Men deraf til at sige, at aktiv dødshjælp er tilladt eller legalt i Danmark direkte, det har vi ikke. Og så er spørgsmålet jo, hvordan vi så reelt set går til det emne, og hvordan vi tager fat i det på en ordentlig måde. Og det prøver vi så at tale om her i dag i Ring, hvis jeg tager fejl. Og I kan ringe ind på 50 24 50 14, hvis I mener, at jeg tager fejl, når jeg siger, at aktiv dødshjælp, det bør være legaliseret og tilladt. Jeg ser jo gerne, at vi har en god og levende debat omkring det, og at tingene ligesom kører på en ordentlig måde. Og til jer, der ser med ud på Facebook, så kan jeg afsløre, at kameraet bliver lidt rettet i, hvordan det står nu, tror jeg. Så hvis billedet ryster lidt, så er det fordi, at det bliver skiftet lidt rundt på. Men igen, grundlæggende, min position er, at aktiv dødshjælp, det er simpelthen en ret, som folk reelt set har. Og at det for mig at se, eller bør have. Altså igen, det er ikke en beslutning, jeg er kommet frem til let, at det er sådan, det er. Men det er heller ikke en beslutning, som jeg føler mig altid 100% tryg ved, at jeg har ligesom taget det der, jeg står. Så den vej rundt, så tror jeg måske, det er en af de her steder, hvor jeg faktisk er muligt at rykke mig med en større lethed end på mange andre emner, hvis man har nogle gode argumenter. Men igen, ring, hvis jeg tager fejl. Her på Den Uafhængige er jo vores tids lille aktualitetsprogram omkring forskellige emner. Og jeg vil jo gerne diskutere med folk omkring, jeg nu tager fejl eller har ret. Og derfor synes jeg også, at folk de skulle til at ringe ind på 50 24 50 14, hvis nu, at jeg tager fejl. Men lad os springe lidt dybere ned i emnet. For der har jo været sager i Danmark, hvor man blandt andet har dømt en ældre ægtemand for at tage livet af sin hustru, hvor hun var i stærke smerter og også var dement, og altså hun var ikke rigtig til stede længere. Og det kunne manden ikke holde ud at se på og være en del af, og hun kunne egentlig heller ikke holde det ud selv, som jeg har forstået sagsfremstillingen i sin tid. Og det betød jo, at han tog livet af hende. Og han fik så følgende selvfølgelig en fængselsstraf, fordi det, han begik i dansk lovgivning, var jo drab. Han dræbte sin ægtefælle, og det mener vi jo sådan set som samfund, at det er forkert at begå drab. Og det er jeg helt med på. Jeg mener også, at drab er forkasteligt. Men så er spørgsmålet jo så, hvad er et aktivt dødshjælp, hvis ikke det reelt set er drab? Og det er jo en af de der steder der, hvor at det hele kan blive lidt spejet. Men jeg mener, aktiv dødshjælp grundlæggende er en, altså bør foretages et som en smertelindring. Og så er der også nogle moralske argumenter som værdighed. Altså den person, der skal her fra jorden,
hvis man, du ved, ligger i et eller andet intensivt plejehjem, og man ingenting kan, man er en grøntsag, og man har konstante smerter, og man så kan se frem til at måske gøre det i flere år, ligge der og bare have smerter, og ikke rigtig være til stede. Hvad er det for et liv, som vi så kæmper så hårdt for at bevare? Og der vil jeg jo så gå den vej og sige, at det er måske et liv, der ikke er værd at bevare. Hverken for det individ, der skal leve det, men heller ikke for de pårørende, der skal se på det. Og vide, at der ligger det her menneske her og lider. Den vej rundt, så tror jeg, at jeg sådan meget præcis må sige, at så tror jeg måske, at det er bare der, hvor at aktiv dødshjælp går ind og virkelig kan have en betydning for den værdighed og den livskvalitet, som vi skal have. Og der mener jeg jo, at reelt set den der vej ud af problemerne, som døden reelt set er på det tidspunkt, kan være så attraktiv, at det måske skulle være legalt for medicinsk personale at hjælpe folk ud af det. Men hvad er det så for nogle overvejelser, vi skal gøre os inden? Det er jo noget af det, som vi skal have talt om. Jeg er ikke sikker på, at jeg har alle nuancerne. Så igen, hvis I er uenige med mig i, at aktiv dødshjælp skal være tilladt, så må I endelig gerne ringe ind på 50 24 50 14. Jeg vil gerne høre argumenterne i hvert fald. Og jeg er interesseret i dem. For det her, det er som sagt et af de områder, hvor jeg vakler lidt og væver lidt, fordi jeg er ikke rigtig... det er et tungt emne, altså. Det er det, det er. Og jeg er sgu usikker på, om det her med bare at tage livet af nogen, når de lider og har det dårligt, og de sådan ligesom selv beder om det, om det nu også er det moralsk rigtige at gøre. Fordi en anden ting i mig siger jo, at livet er helligt, og livet er det mest hellige, og vi har, og det skal beskyttes for en stort set enhver pris, og så er spørgsmålet jo, om den pris kan blive for høj. Og det er der, hvor jeg kom frem til, at jamen, den kan blive for høj. Det kan blive for, altså uværdigt synes jeg er et dårligt ord, men det kan blive for smertefuldt. Det kan blive, hvor det er lidelse bare for lidelsens skyld. Og jeg tror ikke, at lidelse for lidelsens skyld er den vej, man bør rykke den slags ting i min verden. Tillad mig endelig at blive rettet, hvis det skal være på en anden måde, men der står jeg virkelig fanget og bundet. Men igen, I kan ringe ind på 50 24 50 14, hvis I er uenige med mig. Og en anden ting, det er lige nu, så kører vi også nogle kampagner her på Den Uafhængige, hvor man kan støtte os. Og så kan man jo skrive ind på 1245, og der kan man skrive Steffen, og så får man et link, hvor man kan melde sig ind. Og du kan også melde dig ind på duah.dk/ring, og derinde også melde dig ind. Og der kører også nogle tilbud lige nu med, at det er 19 kroner i måneden for de første 2 måneder. Dem kan man finde inde på duah.dk/a, og der kan man simpelthen tilmelde sig Den Uafhængige. Og det synes jeg, man skulle gøre, hvis man er interesseret i at have et uafhængigt medie, som er dybdeborende, som undersøger de sager, som de andre medier ikke nødvendigvis går efter, og som jo er uafhængig af politikernes velvilje. Fordi det er de andre medier jo ikke, fordi de har jo mediestøtten i ryggen, og den går de jo og kæmper for, og den skal også genfornyes ved hver evig eneste finanslovsforhandling. Så det gør jo også, at hvis de får nok politikere til at se surt på sig, så er det jo ikke sikkert, at de får lige så mange midler næste gang. Og det kan jo godt gøre noget ved, hvordan de dækker nyhederne, hvordan de dækker politikerne, og det synes jeg, man skal tage overveje, om ikke det var værd at dække eller hjælpe Den Uafhængige med at have en fortsat og kontinuerlig drift, og også udvide, hvor meget vi kan arbejde herinde på redaktionen, fordi vi må jo indrømme, at vi har også husleje, vi skal betale, og alle de her ting her. Så den vej rundt, så er en klar opfordring til, at man støtter Den Uafhængige herfra i hvert fald. Og jeg står jo selvfølgelig herinde og arbejder, så tag det for, hvad I vil. Nå, men jeg får et opkald. Lad os se på den. Velkommen til Den Uafhængige. Du har ringet til Ring, hvis jeg tager fejl. Du taler med Steffen Larsen, og jeg taler med... Du taler med Stella. Goddag. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig interessant emne.
Du tør at tage op. Ja. Ha' den af for det. Jamen, mange tak. Ja, det vil jeg lige. Man skal altid starte med ros, ikke? Og så kan du jo så fortælle mig, hvorfor jeg tager fejl nu. Ja, men jeg vil faktisk kun sige, at du måske ikke helt tager fejl. Okay. Ja, men... Ja, og du ved jo godt, at når man siger men... så kommer der altid så, et eller andet bagefter. Ja, præcis. Det er jo fordi, issueet er jo, hvad hvis man ikke er i stand til at tage den beslutning? Altså, hvor går grænsen for, om man ved, fordi jeg er 1000% enig, eller det kan man ikke være, det er der ikke noget, der hedder, 100% enig i, at man skal have lov til selv at vælge, om man vil herfra. Ja. Udfordringen er bare, hvis man ikke selv ved, eller er klar over, af andre årsager, er i stand til at vurdere, hvilke beslutninger man tager. Og det kan jo godt blive et issue. Giver det mening? Ja, det giver fuldstændig mening. Altså, det er jo for eksempel det her med mennesker, der er stærkt demente og sådan noget. Altså, nogle gange kan de jo være ved deres fulde fem, og det næste øjeblik, der ved de jo ikke rigtig, hvor eller hvornår de er. Og sådan nogle mennesker, ikke? Jamen, altså, hvis du får et samtykke med dem, er det så et samtykke, eller hvad er det? Ja. Altså, fordi de sådan nogle mennesker bliver jo ofte stemt, eller taget i retten, hvor de får fjernet deres ret til selv at bestemme, fordi de netop ikke kan. Og det er jo en af de svære ting, ikke? Og så lige pludselig så har man givet det, den ret til deres... måske deres hustru eller lignende til at bestemme over dem, men skal ens altså pårørende have lov til egentlig at bede en læge om at slå en ihjel? Altså, så bliver det også, det er jo de der steder der, hvor at der virkelig er nogle gråzoner og nogle ting, der virkelig skal diskuteres igennem, og findes nogle gode, solide løsninger på. Altså, og så bliver det jo det der med, at så skal vi til at diskutere personligt. Og lægers tilgang til emnet. Og den er, jeg har det virkelig, det er det, jeg siger også fra start af, jeg har det svært med det her emne her, fordi at... Men det er også svært, og jeg er helt, der er jeg faktisk enig, så selvom det er rent, hvis jeg tager fejl, så er jeg faktisk enig. Fordi det er mega svært, fordi hvornår, og hvem er i stand til at vurdere, om en person 100% kan tage den her beslutning? Altså, er der nogen, der kan vurdere det? Altså, det er jo der, hvor det er vi nødt til ligesom at finde nogle forholdsregler for, eller på en eller anden måde diskutere også i bund, inden man sådan bare legaliserer eller tillader, eller hvad man skal bruge af ord omkring det, aktiv dødshjælp. Jeg ser også på, du ved, der er lande som Holland og Schweiz, der har indført aktiv dødshjælp. Og når jeg kigger til dem, så handler deres argumentation jo meget om det her med netop, at man har autonomi, og man selv må bestemme, hvornår det så skal være slut. Det er den ene led, men den anden led er, at der skal foreligge uafhængige lægelige vurderinger af patienten, der siger, at den her person her er et ikke til at redde, og to går kun mod mere lidelse. Og det er jo det der med, jamen, når man så går mod kun mere lidelse, og personen stadig har autonomi, altså stadig kan sige, at det her det gider jeg ikke, og man kan forvente, at personen egentlig er ved sin fulde fem i den situation, så giver det jo mening, ikke? Men på samme tid, så har de også nogle situationer i de to lande, hvor at der efterfølgende har været spørgsmål ved, om det nu også har været opfyldt. Og det er jo noget af det der, som det ligger mig jo meget på sinde, det der med, at du ved, man kan ikke kalde folk til live igen, når først de er døde, ikke? Altså, du kan ikke... Nej, så er det game over. Lige nu har de ikke. Så det skal virkelig være velafklaret, når man gør sådan en handling som aktiv dødshjælp. Og det er derfor, jeg er virkelig i tvivl om det her. Men, altså, jeg kan også lide så meget, at der er lavet undersøgelser, hvor det viser, at alt det mellem 50% og 79% af den danske befolkning går ind for aktiv dødshjælp i en eller anden form. Så det er ikke sådan, at i dag... Normalt plejer jeg at stå på mindre tal side i det her program her i dag. Der er det egentlig på potentielt flertal, der på min side, men vi har det stadig forbudt. Så det er jo sådan set et flertal politikere, der må være imod. Så det er en af de der områder, hvor vi ikke er helt i kontakt mellem den politiske klasse, kan man sige, og folkets vilje, hvis man skal sige sådan. Og det kan der måske være en god grund til. Det kan være, at politikerne faktisk har tænkt sig om mere end folket har, hvis man skal sige det sådan lidt let, Stella. Det ved jeg ikke, hvad du tænker til.
Jo, men eller også tænker jeg, at de måske har de samme. Altså, døden er jo stadigvæk desværre et tabu. Altså, det er det. Og man kan godt få lidt berøringsangst ved det. Og jeg tror, det er derfor, at det er sådan et ømtåligt emne, så at politikere også går varsomt, når de bevæger sig ind i de her baner. Ikke? Det tror jeg absolut også. Altså, jeg har jo også mange bagtanker ved, eller jeg kan ikke sige bagtanker, jeg har tænkt meget over det, inden jeg gik i gang med det her emne her, om men, hvilke faldgrupper kunne jeg egentlig gå ind i, fordi ved at sige, at jeg accepterer aktiv dødshjælp, hvad er det egentlig, udover det normale, som jeg tænker på, at det er? Hvad kunne folk ellers forestille sig, det er, jeg står og siger, jeg reelt set vil tillade? Og jeg ved også, for eksempel, når det kommer til religiøse følelser omkring det her med døden, og det er jo nok der, at mange folk jo ligesom også har et eller andet forhold til døden, det kommer jo også af vores enten kirkelige eller religiøse forhold generelt. Der er også mange, der egentlig kun møder døden i form af, når de går til en begravelse i en kirke eller et kapel eller lignende. Og det er jo også den her, altså, der er også noget der, hvor at når vi ligesom taler om det her med aktiv dødshjælp, så er det jo det her med tabuiseringen af døden og tabuiseringen af lidelse også, fordi det er jo folk, der lider, der vil have behov for aktiv dødshjælp. Og så bliver spørgsmålet for mig den der med, jamen, er døden altid det værste, og er lidelsen nogle gange, altså som, altså, jeg tror på, at livet er lidelse. Jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal komme videre herfra. Men det er jo ikke fedt at være død levende. Jeg forstår, hvad du mener. Ja. Altså, eller levende død, eller lige omvendt, meget, eller noget. Altså, så kan det på en måde være lige meget, ikke? Men ja, jeg tror, det jeg er helt med på, at jeg er enig med dig i, at det er det her med, at vi tør bare ikke at gå ind på det område, af en eller anden mærkværdig årsag. Mm. Og det er nok mere den, man skal tage fat i, før når man kan gøre det andet. For jeg synes ikke, altså, hvis man er her, og man alligevel er død, så lad mennesket få fred. Ja. For altså, så er lidelsen større. Jamen, og så er sådan et spørgsmål, det ved jeg godt, det selvfølgelig, nu lyder det så nærmest egoistisk, det jeg siger ikke, men så er der sådan et spørgsmål om, hvordan vil ens eftertid se en? Altså, du ved, man får jo stærke minder omkring, når man ser andre mennesker lide. Altså, der er for eksempel, nu tænker jeg tilbage på nogle af mine egne bedsteforældre. Mine tanker om dem, når jeg skal tænke på dem, der starter altid med at tænke på, at de ligger i en seng, der er måske endda lidt blod eller kropsvæsker af en eller anden art på sengen, og de lider og har det dårligt. Altså det er sådan, det er det første, jeg tænker på, fordi det er det sidste traumatiske billede, jeg har i hovedet af dem, på en eller anden måde. Ikke? Altså mennesker, der, altså min oldefar, der ligger i sin seng og siger, slå mig ihjel, og der er jeg kun 3 år eller 4 år gammel. Men det er det sidste billede, jeg har af ham, det er sådan set, at han beder min mor om at afslutte det, og han ligger og har det helvede til. Altså det er sådan en, altså det har brændt sig fast i mig på en eller anden måde, ikke? Og han havde det dårligt, han led, og han endte jo sådan set nærmest med at tørste ihjel, fordi man ikke kunne få væske i ham, og hans blod over kollapsede, så man kunne ikke rigtig give ham det intravenøst ordentligt og sådan nogle ting der. Så fik han jo lov til at sådan set lide ihjel. Altså det på en eller anden måde, så ligger det i baghovedet på mig, når jeg siger det her med, at aktiv dødshjælp, mener jeg, sådan set kan være en udmærket ting. At jamen, døden kan også blive for hårdt. Og så nu ser jeg så ud fra sådan et de efterladte synspunkt også. Jamen, altså, det, jeg tror måske, det havde været, jeg ved det ikke, fordi jeg har jo ikke oplevet det, men det kunne jo godt være, at det havde været en bedre proces eller en bedre oplevelse. Jeg ved ikke, nu gør man det nærmest til sådan et bureaukratisk stykke. Jeg ved præcis, hvad du mener, fordi min far, han har altid været en ildsjæl, stået for mange ting, lavet alt, været den her mand, der kunne alt. Får en for kræft. Hjernen ender med, efter et stykke tid, ingenting at kunne, skulle have skiftet ble og sådan noget. Og der var jeg faktisk glad for, at den her periode, den blev kort. Så selvom at savnet er stort, så var jeg faktisk glad for, at den her periode blev så kort,
så der ikke var så mange, der oplevede det. Mm. Så jeg ved præcis, hvad du mener, fordi de kan stadigvæk huske ham for den, han var. For det var ikke noget liv for min far, som altid havde været en ildsjæl og gjort ting og alt. Så når det nu skulle være, så var jeg faktisk rigtig glad for, at det blev så kort en periode. Mm. For det, er jo det ville have været uværdigt for ham, hvis de skulle se ham have skiftet blæ og alt muligt. Det havde ikke været noget liv. Nej. Altså, det er der, hvor jeg, altså igen, jeg siger, det lyder nærmest egoistisk, når jeg siger det ikke, men den her med, hvis jeg nu en dag selv skulle stå i den situation, ikke, vil jeg så have, at mine børn og min hustru og alle mulige andre, de skulle se mig forfalde og blive til noget, jeg ikke vil se som eller huske som. Ikke? Altså, det er jo virkelig der, der også ligger et eller andet omkring det her med værdigheden. Ikke? Altså, jeg er på en eller anden måde også lidt fanget og optaget af den der tanke der, ikke? Fordi det er jo den vej igennem, det på en eller anden måde går, at vi går fra at være, altså livet har jo også bare sådan en bane, hvor vi starter som små babyer, der ikke kan det store, ikke? Men vi er meget nuttede, ikke? Og så bliver vi til nogle mennesker, og så det der, vi udvikler os til, det kan måske være noget storartet og godt, eller noget ordentligt og hederligt, og noget der er fremragende, og alle mulige andre ting. Det kan også være noget skidt, ikke? Men altså, hvis man så har udviklet sig ligesom gennem den livsbane, så når man kommer hen til alderdommen, så begynder man jo at blive ubetydelig, man begynder at forsvinde ud af det liv, man var, ikke? Og så er spørgsmålet, om kan man få lov til at gøre det på sin egen måde, eller skal det bare være naturen, der går sin grusomme gang? Ikke? Altså, på mange andre områder, der lader vi jo ikke naturen gå sin gang. Ikke? Altså, du ved, vi giver jo mennesker smertestillende, når de er syge. Ikke? Altså, fordi vi synes, at selvom smerte er naturligt, så er det jo ikke særlig fedt at have smerter. Og på den måde, så hvis vi ligesom oplever de her sidste livssmerter, kan man sige, eller hvordan man skal betegne det, ikke? Altså, kan man så ikke få en udvej af det? Altså, det er der, hvor jeg bare bliver fanget af, at der skal ligesom man ikke have lov til at tjekke ud? Lige nøjagtigt, på egne præmisser, i stedet for, at det skal være på naturens, ikke? Altså, det er jo også det der, naturen har jo en 100% hit rate på os mennesker, ikke? Altså, der er jo ikke nogen, der er født, der ikke også dør. Altså, det er ikke, hvad slet ikke endnu, tror jeg. Og der bliver jeg sgu sådan, altså, det bliver jeg sgu optaget af, at jamen, når folk, de står for døden, om de så kan få lov til på en eller anden måde at selv vælge vejen. Der ligger et eller andet der, stiller. Men, Jamen, jeg er enig, selvom jeg egentlig skulle ringe, hvis jeg var uenig, så må man jo også godt være enig nogle gange. Ja, det må man gerne stille. Men tusind tak, skal du ringe ind, hvis ikke du har andre at byde på. Nej, men så tak for et godt program. Jamen, ved du hvad, tusind tak, Stella, og vi prøver at køre videre med et godt program, forhåbentlig. Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er godt. God dag, ja. Det er godt. Hej. Og det var Stella, og hun var jo sådan set grundlæggende enig, men kom alligevel med en lille nuance også, og en lille krølle på det. Men hvis man nu er uenig med mig i, at det her aktiv dødshjælp her, og der er allerede den næste, der bider på nu, så vi prøver at tage den. Ja. Velkommen til den uafhængige. Du taler med Steffen Larsen. Hallo? Jeg kunne ikke lide, men kom med en nuance også. Pænt goddag. Ja, hvis... Hallo? Der var hul igennem nu. Jamen, jeg skal lige have lyd på. Pænt goddag. Nu kan jeg ikke huske, er det Bent, vi taler med? Ja, det er Bent, ja. Ja, dejligt. Godt. Pænt goddag, Bent. Ja, pænt goddag. Jamen, jeg skulle lige have lyd på det. Jeg ryger altid rundt med den skide telefon. Sådan kan det gå. Jamen, godt at høre fra dig, Bent. Hvad har du at sige? Jeg har noget at sige. Jeg har lige nede med hende ringet før. Fordi hun havde en far derovre med kræfterne der. Ja. Jeg forstår, hvad jeg mener. Jamen, Jamen, det kan jeg forklare på den måde, altså, at det er jeg selv prøvet.
Min far, der havde kræft. Og der var jeg 15 år. Ja. Når hvad det her, og jeg kan huske, så jeg kunne forstå, at han skulle dø. At det var så skrubekræft. Ja. Og hvad det her. Men min mor, hun var så syg. 10 år i forvejen af lympelkræft. Men hun kunne leve med det. Altså nogle år der. Ja. Men han døde før hende, og han har kun haft et skrubekræft i 3 år. Og det var sgu hårdt at se, fordi altså, han var en stedig mand. Men han lå i et halvt år med hul i halvt. Og ja. Hjemme i en seng, ikke også? Var det et hul fra, at han var blevet opereret, eller... Altså, ja. Ja, så han havde fået fjernet selve strubehovedet? Ja, ja. Ja, så han kunne heller ikke tale ordentligt længere, eller... Nej, så skulle han lade at tænde med maven, men det nåede han jo ikke. Og så, ja. I stedet for at ligge på sygehuset, så lå han hjemme i en seng. Du var hjemme i stuen. Ja. Det var helt tilbage til i 70-80. Ja. Og hvad det her... Jeg lå han i et halvt år, ikke? Og kunne ikke sige noget, og slim røg ud af ham, og sådan noget. Det synes jeg, I er med uvær. Og jeg skulle konfirmeres på det tidspunkt. Ja. Altså... Så tænkte jeg inde i mig selv, der siger jeg med, at det ville jeg sgu ikke udsætte mine børn. Nej. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg forstår udmærket, hvad du mener der. Det er det der med, at man ikke vil udsætte det, man elsker for den lidelse, det er at se en selv gå til på den måde. Nemlig. Og det er derfor, hvor jeg synes, at så vil du være sådan her. Altså, jeg mener, altså dødstraf, jeg synes, at man er en god ting. Fordi hvad det her, du ved, når lærerne siger, at de skal holde liv i. Ikke også? Hvad er der at holde liv i? Og min mor begyndte at sige, jamen altså, nu kan han jo ikke mere, hvorfor fanden kan du så ikke bare, og sådan og sådan. Nej, men det er jo fordi, altså, de er jo til for at redde liv. Ja, altså, det er også den der med, at det her, det kan komme på tværs af det hippokratiske løfte, reelt set, som jo ligesom går ud på, at man skal lindre og give liv, så længe man kan som læge, ikke? Det kommer det her jo på en eller anden måde også måske på kant med. Altså, det er også en af de der etiske spørgsmål, der er, fordi det hippokratiske løfte er jo sådan et etisk løfte reelt set, hvor man ligesom går efter ja, det her. Ja, jamen, det er så, det er jo lige så forhandler man noget dyr og bedre end menneske. Ja, fordi altså, så siger man, at han har jo ikke noget liv. Nej. Altså, det ligger bare det her. Altså, og bare holder Altså, så er det bare, man forstår et rygsystem. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jamen, jeg forstår det udmærket. Jo, fordi så er det ting, man hvad fanden sker. Men så lige pludselig en dag, jamen, så rundt han jo ud, ikke? Og så gav de ham nogle morfin, og så døde han. Ikke? Og det gik sgu da et halvt år med alt det der. Ja, ja så gjorde det jo så ikke bedre, at min mor hun døde. Et år senere, men det er jo så, fordi hun havde lymfekræft, og du ved godt, at de får en lungesygdom. Eller ja, det kan jo lige pludselig gå stærkt med den slags, jo. Ja, ja. Så. Ja, nemlig. Men så derfor vil jeg gerne sige til hende, at jeg står en tur godt, fordi altså, jeg har været inde i det går, så jeg blev jo forældreløs allerede, da jeg blev konfirmeret. Ja, det har da heller ikke været nemt, Bent. Det misunder jeg på ingen måde, at du har været udsat for. Jo. Det skal man sgu ikke, men altså, man lærer sgu da det hårde liv, i hvert fald. Ja. Men hvad er Bent? Man så stille spørgsmål, hvem tog sig så egentlig af dig efter, både din mor og far var døde? Hvor endte du der? Nej, men det var sådan, så det er ikke rigtig nogen, der går. Jeg kiggede ud, så dengang min far blev syg. Ja. Altså, jeg gik ud i 7. klasse, og kom læse på kors med. Ja. Og så jeg kom bare ud af arbejde, og det var også fint nok.
Og det var det, jeg helst ville blive, så jeg gav jo det med skole, og så slet ikke konfirmeres, det gav jeg jo heller ikke, fordi jeg troede ikke på det lort. Nej. Men, men min mor, hun var så katolik, og min far, han var protestant. Ja, så er man jo fanget med en ben i, i hver båd af en, en, en borgerkrig, du. Ja, nemlig. Så ja. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg forstår udmærket, hvad du mener, Bent. Men jeg lavede det hårde liv. Jeg vil sige, at jeg havde været igennem mig. Jeg røg på druk, og jeg røg det ene og det andet. Jeg var bare ligeglad med livet. Så. Fordi dengang, der var der jo ikke noget, der i psykologer og sådan noget, der tog sig af nogen. Nej, men jeg tror måske også, at nu skal jeg jo sige, pas på, hvad jeg mener om andre var liv, men jeg tror måske, du havde haft godt af, hvis der var nogen, der havde været der til lige at tage sig af dig i den situation. Altså, som ung mand sådan at miste begge sine forældre, så reelt set bare, så havde du mester, kan man sige, ikke? Som kårers med. Men så på den anden side, så stod man heller ikke så rigtig på psykologer og sådan noget, fordi der er altid nogen, der tager en moral med at sige, jamen det er da også forfærdeligt, sådan, men det giver man ikke at høre på. Man står med begge ben placeret på jorden og siger, nogen er fandme nemt til at klare sig selv. Det er jo det, man altid ender med. Man ender jo netop med, at så må man jo ligesom sving. Hvis ikke der er noget til at gribe en, at der ikke er noget net, så har man jo sig selv. Det kender jeg ikke til, Bent, desværre. Men det er så noget, jeg lige har været ud. Og men jeg har knoklet mit liv, men lige nu der er jeg førtidspensionist. Ja. Og det har jeg på benen, ikke? Men altså, jeg tænker bare på, ikke? Altså, der er mange, der kommer igennem livet, ikke? Og siger, jamen sådan, jeg har en datter i dag, og hun er så meget høres. Ja. Jamen hvad, Bent, jeg vil gerne sige tak, fordi du ringede ind. Du var jo ikke uenig med mig, må vi så sige, men det var godt at høre fra dig. Jeg er ikke uenig, men jeg siger bare, at det her, altså, jeg synes moralt set, så skulle man, hvad det her, give folk den der, altså lad os sige, man skriver en testamente, ikke? Ja. Hvem overholder det, altså, den dag, man dør, ikke? Og jeg giver sgu ikke at lægge det, ligesom min far gjorde. Nej. Og så er det, men det er jo det der med vulkaner og bedstlort. Ja, der kan lige pludselig være noget der, men altså, det er jo også det der med at få skrevet et livstestamente, hvor man også siger, at man vil, du ved, holde sit liv for enhver pris. Det er jo også en ting, som man jo fortsat egentlig kan gøre, og som vi måske også skal ind og tale om her senere i programmet. Men tak, fordi du ringede ind, Bent. Du må have en fantastisk dag, ikke? Jo, lige måde. Det er lidt tungt. Godt, hej. Ja, hej dog. Ja, det var Bent, der ringede ind der. Det var lidt af en historie, må vi sige. Men han ringede ind, fordi han havde medlidenhed med Stella, som vi hørte før. Og det må vi sige, det er jo også ganske forståeligt, at man kan få lyst til at udtrykke det. Men ja, det er et tungt emne i dag. Det er, og man kan ringe ind på 50 24 50 14, hvis man er uenig med mig i, at påstanden for dagen er, at aktiv dødshjælp skal være tilladt. Og der kan være mange gode argumenter for, hvorfor det ikke skal være det. Og der er også mange helt sikkert gode argumenter for, hvorfor det skulle være det. Men lad os lige prøve at tage fat i et argument om, hvorfor det skulle være ulovligt. Og der kan jeg stille om til Esther Larsen her fra Etisk Råd. Personligt er jeg modstander af aktiv dødshjælp. Jeg føler, at det er i strid med en af de allervigtigste værdier i vores samfund, nemlig dette, at vi må ikke slå hinanden ihjel. Ikke engang de mest bestialske forbrydelser udsætter vi for dødsstraf. Der er så mange risici forbundet med at indføre aktiv dødshjælp. Der kan opstå et pres på den døende for at ønske sig at få aktiv dødshjælp. Når man er døende, er man meget til meget besvær. Man kræver meget omsorg og meget opmærksomhed. Og man kan nemt få den tanke, at det vil være nemmest for ens pårørende, hvis ikke man var der, og at man måske nok burde ønske sig aktiv dødshjælp. Jeg er vidne om, at der kan være situationer,
hvor det enkelte menneske føler, at en pårørende er i en situation, hvor livet skal og må afsluttes. I den situation, der må man handle som medmenneske, man må handle i overensstemmelse med sin samvittighed, og så må man selv aktivt udføre den handling. Bagefter må man stå til regnskab for samfundet og undgælde eller modtage den straf, som samfundet idømmer en. Det seneste tilfælde, vi har haft af sådan en sag, der viste udfaldet, at retssystemet har et menneskeligt ansigt. Man idømte lovens allermildeste straf, og man gjorde den betinget. Så i den situation, der må man påtage sig ansvaret selv. Ja, simpelthen i den situation, hvor ens pårørende har det så skidt og er så lidt funktionsdygtige, der mener Esther Larsen her fra Etisk Råd, også tidligere sundhedsminister, at det kunne være en ting, man så selv må tage i egne hænder, på trods af, at det er forbudt. Og så må man så efterfølgende tage en straf for det. Det mener hun simpelthen er etisk overlegent. Og jeg har simpelthen en ny, der ringer ind. Vi prøver at tage den. Velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. Mit navn er Steffen Larsen, og du hedder? Hej Steffen, det er Kevin. Hej Kevin. Godt at høre fra dig. Hej. Igen. Jo, tak. Du må sige til, hvis det bliver for meget, så kan jeg jo få karantæne. Indtil videre på ingen måde. Men hvorfor tager jeg fejl, Kevin? Lad os høre. Det gør du jo måske heller ikke. Altså, jeg er jo grundlæggende enig i, som et liberalt menneske, så hvis man har retten til livet, så synes jeg jo egentlig også, man må have retten til døden egentlig. Det synes jeg er et sundt og logisk liberalt standpunkt. Det, jeg egentlig lige ville høre dig om noget, ja. Det er, fordi, og det er jo klart, at den ligesom sådan den praktiske del af diskursen har været. Det er jo det, man typisk snakker om, det er, hvis folk, de er endelig, altså hvis de er uhelbredeligt syge, ja. Eller hvis de lider, og det er kronisk. Ligesom den eneste måde, man snakker om det på. Jeg synes ikke, man hører så tit om folk, altså for eksempel unge mennesker eller middelalderlige mennesker for den sags skyld, som egentlig måske bare enten er kronisk deprimeret eller måske slet ikke har nogen grund til det, altså til at gerne og vil have fra. Ja, altså så er vi jo ude mennesker, der med en depression eller som har et nihilistisk syn på livet eller en eller anden form for et menneskehad. Er det det, vi sådan bevæger os imod der? Det er egentlig bare det, jeg gerne vil lige bruge 5 minutter på at diskutere med dig, den del af det. Men hvis det er for langhåret... Nej, lad os tage fat i den, fordi det er jo en af de der vinkler, der er på det. Det er, altså, hvor skal der gå en grænse for det her? Ja. Altså, skal der være en eller anden form for afgrænsning på alder og sygdom, reelt set? Jeg vil våge den påstand i hvert fald. For mig så vil det være etisk forkert bare at tillade selvmord. Altså tanken om det. Altså der er den her med, okay, selvom det reelt set lovgivningsmæssigt er ulovligt at begå selvmord i Danmark, og de fleste andre vestlige lande, der er jo aldrig nogensinde nogen, der bliver dømt for et selvmord. Nej, jeg går heller ikke ud for, at der er nogen, der bliver dømt for selvmordsforsøg. Nej, det er der ikke, fordi ja. Du ved, hvis du er i en situation, og lad os lige være enige her, der er ikke nogen derude, der skal begå selvmord overhovedet, og nej. Jeg tror lige, vi får nummer til selvmordslinjen, fordi alene det, vi taler om emnet, er noget, som jeg egentlig ikke er, jeg er ikke super glad for, at man taler om selvmord i medierne. Det skal være lige at påpege med det samme. Og jeg tror lige, jeg får min producer Thomas til at lige lægge nummer til selvmordslinjen op også, fordi det, hvis der nu er nogen derude, der skulle have de tanker, så skal vi lige nummer 1 sige, det skal I ikke gøre. Der er et nummer, I skal ringe på i stedet for. Men altså det her med nej, der er aldrig nogen, der bliver dømt for selvmord, fordi helt grundlæggende så folk, der går den rute, de har så mange problemer, at selv hvis deres forsøg mislykkes, så kommer de aldrig for retten for det, fordi det hjælper jo ikke at give nogen en bøde eller en fængselsstraf, fordi de er trætte af livet. Det er decideret det modsatte af, hvad man bør gøre. Ikke? De skal have hjælp, sådan nogle mennesker, og de skal have al den hjælp, som vi nu engang kan tilbyde dem som samfund i min verden. Altså, det er ikke, livet er ikke altid nemt, og det har jeg absolut forståelse for. Jeg har heller ikke altid haft det lige nemt, og det er der mange andre, derude, der helt sikkert heller ikke har. Og så er vi altså nødt til at ligesom
være seriøs om altså yderst seriøs om det emne og også ligesom gå efter at hjælpe folk så meget som overhovedet muligt, når de står i en dårlig situation. Det jeg måske lige skal sige, det er, at jeg havde jo egentlig tænkt mig at ringe, og det havde jeg egentlig ikke overvejet. Det var takløst af mig. Jeg havde tænkt mig at ringe ind, og så havde jeg egentlig tænkt mig at lave en case for et filosofisk liberalt synspunkt, hvordan det kan være, altså hvorfor at jeg egentlig mener, at hvis man er ultraliberal, så bør man også gå ind for betingelsesløs aktiv dødshjælp. Men hvis det er for voldsomt til radioen, så har Nej, det ved jeg ikke om det. Det tror jeg ikke, det er. Altså, der er ikke noget, jeg tror ikke, det er reelt sådan, er for voldsomt til det her program her. Altså, jeg er med på, at vi tager de her snakke her, også selvom det er hurtigt. Jeg synes bare, at vi skal lige sætte nogle disclaimers på, og lige lidt advare folk, og give folk nogle hjælpemidler undervejs i det. Så den vej rundt, så tror jeg ligesom, vi er nødt til at også tage de overvejelser og tænke over de ting. Nå, men det er også bare, det er ikke for at komme ud på et tidspunkt der. Det er bare sådan rent medieetisk, der skal vi også lige måske tænke os om. Men igen, jeg siger, vi får lige hældt nummer til livslinjen på og sådan nogle ting. Men altså, Kevin, det er jo et interessant spørgsmål, fordi når man har, som du selv siger, til at starte med retten til livet, så har man jo også retten til egentlig på sin vis at bestemme, hvornår det slutter. Og altså, det er jo sådan lige der, hvor man siger, okay, med retten til, altså det er jo ikke sådan en legal eller juridisk ret, det er mere, at det kan man jo, så længe man i hvert fald har sin autonomi reelt set, den med at bestemme. Og det er der, hvor at igen, jeg har det svært med det, fordi jeg mener jo ikke, grundlæggende ikke, at folk bare skal gå i døden, selv ikke, når de har det ret hårdt. Altså, jeg mener, altså, der er lidelse i livet, lige meget hvordan vi vender og drejer det. Altså, jeg ved, at jeg er ikke færdig med at lide på denne jord. Og jeg ved, at det gælder for alle mennesker. Fordi naturen, den er ligesom skabt sådan, at liv, det skal udsættes for noget lidelse hele tiden. Vejret bliver dårligt og alle mulige andre ting, men også bare, livet er ukontrollerbart. Vi ved ikke, hvad der sker i morgen. Du ved, altså, vi kan også bare blive kørt ned og alle mulige andre ting. Altså, der er hele tiden dårlige ting, der kan komme vores vej. Den vi elsker kan få en uhelbredelig sygdom, ikke? Og vi kan ikke finde nogen retfærdighed i det, og vi kan ikke forstå det. Men hvad gør man så ved det? Jamen, altså, det er jo der, hvor at livet bliver rigtig svært, det er når at vi ikke kan styre og kontrollere tingene, fordi det tror vi mennesker jo engang imellem, så bilder vi os ind, at vi kan styre alting, og vi kan bestemme alting, og vi kan opstille en verden som perfekt, ikke? Og det tror jeg også måske det her med aktiv dødshjælp, det er en del af sådan en forestilling om, at så kan vi bedre styre tingene, og vi kan via det her få en mere værdig afslutning ved at lave nogle systemer, og ved at tale om rettigheder og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad du tænker om det, Kevin. Jamen altså, jeg har det personligt sådan, at jeg går ind for aktiv dødshjælp, og jeg går ind for aktiv dødshjælp på de præmisser, som du indtil videre i programmet har stillet op. Der er vi meget enige. Jeg er splittet på et virkelighedsplan, altså et mere filosofisk plan, fordi ja. På et filosofisk plan, der har jeg det sådan som et liberalt menneske, så synes jeg egentlig, at man bør have ret til aktiv dødshjælp. Uanset hvad. Jeg synes egentlig ikke, at det i den perfekte verden burde være en betingelse. I den perfekte verden, der er der ikke nogen, der burde begå selvmord. Men altså, jeg synes egentlig, at hvis man har ret til sig selv, og man har ret til livet, så synes jeg også, at man har ret til døden. Og synes jeg egentlig ikke, at man behøver sådan at skal retfærdiggøre det. Men mindre selvfølgelig, at man er blevet umyndiggjort på en anden måde. Ja. Ikke også? Så det er sådan, jeg har det. Og men i virkeligheden, så må jeg så sige, i den rigtige, praktiske, virkelige verden, at det er så rent faktisk noget, der vil folk, der er sunde og raske, egentlig nogensinde begå selvmord. Det kan man så sige, det er måske usandsynligt. Ja, altså, det ved jeg ikke. Altså, der er jo mennesker, som, du ved, fysisk er sunde og raske. Jamen, nu snakker men, jeg så men, sunde. Men som så er deprimeret, eller der er også nogle gange mennesker, som, du ved, så har de gjort noget dumt. De har gjort et eller andet utilgiveligt åndssvagt over for nogen, de elsker. Og så får de en midlertidig depression, og de bliver, de mister måske endda livslysten i en periode, og der kan de jo godt finde på at gå den vej, at de afslutter livet. Og igen, det skal man ikke gøre, fordi
tid heler. Altså, mit råd til en jeg havde engang nogle mennesker, som sad overfor mig og sagde, at de overvejede selvmord, så sagde jeg, prøv at vente til i morgen. Og når du så har ventet til i morgen, så skal du vente til i morgen igen. Og der skal du så vente til i morgen igen. Og så på et eller andet tidspunkt, så er jeg ret overbevist om, at nu har du udholdt den her lidelse her i så og så mange timer, dage og uger, så kan du godt lige tage en dag mere, og en dag mere, og en dag mere, og en dag mere. Fordi det er jo det, som altså livet nogle gange er, så er det jo, at vi går og har det skidt, og vi lider, og vi synes, det hele er træls, og kæresten er gået, eller hvad det nu er. Altså, der er både store og små problemer her i livet, ikke? Og nogle gange skal man blive helt opgivende, bare fordi man støder sine tår om morgenen på vej, mens man er i gang med at prøve at tage sine sokker på, eller andet. Altså, det, who knows, hvad der kan være, der giver et udslag. Det vil jo aldrig, om det bliver bedre i morgen, og man kan sige, det gør en ende på det nu. Min forlovede, hun plejer at sige til mig, at det er en permanent løsning på et midlertidigt problem, ikke også? Lige nok, det er ligesom det. Og nu er det ikke fordi, at vi går og snakker om det hele dagen, men det er noget, det er sådan, det er en god, det er sådan en god saying, hun har. Men det er jo egentlig interessant, fordi det er jo egentlig nærmest et venstreorienteret argument, du bruger, at man skal indskrænke folks bevægelsesfrihed for deres eget bedste, og man skal tage deres frihed fra dem for deres eget bedste, egentlig. Ja. Det er jo ikke særlig liberalt, at der egentlig det argument, du bruger. Nej, det er det. Du er også en liberal fyr, så det er jo egentlig interessant, at når det kommer til det, så er du ikke liberal. Ja, men det er jo også, som jeg siger, at nogle moralske spørgsmål, det kræver, at man, jeg vil sige på den måde her. Jeg er liberal alle de steder, hvor jeg kan finde en moralsk mening i at være liberal. Jeg er ikke principielt bare liberal. Jeg er ikke kun fanget af principperne. Det er der mange liberale, der er, ikke? Og det er jo så også derfor, for eksempel, når jeg siger, at jamen, jeg kan godt forstå, at der skal være grænser om en nation, så er der mange sådan nogle, jeg kalder dem nærmest lolbatarians, ikke? Hvor de siger, hvis der er grænser, så går jorden under, fordi at mennesker skal bare have lov til at være free agents her i verden og bevæge sig, som de vil. Og det mener jeg jo grundlæggende, at der kan være nogle problemer med, fordi altså, jeg kan jo godt acceptere, at der eksisterer forskellige kulturer, og alle de her kulturer her, de her forskellige holdninger til tingene. Og det, på samme måde med alle mulige andre områder, der er jeg også sådan fanget af, at jeg er grundlæggende liberal, det accepterer jeg, men jeg er det fordi, at jeg mener, det giver mening på nogle helt essentielle moralske parametre, som er dem, der ligesom er med til også at optimere livets udfoldelse og kreativitet, og hvor godt vi kan have det også mennesker, ikke? Og derfor så går jeg ligesom den vej, jeg siger, så må det nok være, fordi jeg er liberal. Men en gang imellem, så bruger jeg jo bare, jeg har også læst min Karl Marx. Jeg er måske en af de få mennesker i det her land her, der har læst Karl Marx, fordi de fleste socialister, jeg har stået på, de har ikke læst ham. Så det, hvordan de så ved, at han har ret altid, det er et godt spørgsmål. Jeg mener jo netop, at han tager fejl i en masse grundlæggende ting, fordi jeg netop har læst ham, og jeg kan se, at det ikke passer med den virkelighed, jeg kan sådan set bare studere og kigge på. Det er ligesom, du ved, der ligger bare sådan et element af, hvis vi sådan lige skal tale om det der med at være sådan rettighedsliberal, at man kan stå i nogle situationer, hvor det at være rettighedsliberal, det giver en nogle hovedpiner, fordi virkeligheden ligesom ikke passer til ret til det der med sådan at være optaget af bare principperne. Og altså har jeg jo også nogle livsprincipper, for eksempel, jeg mener jo det der med, at altså det mener jeg alvorligt, det er, at det er lige meget, hvad der sker med os grundlæggende. Det er, hvad vi gør ved tingene, der sker med os, der betyder noget. Altså, hvad gør vi, når at der sker noget skidt. Jamen gør vi så, tager vi så og med mod møder det, eller hvad gør vi ikke? Altså der hjælper principper jo reelt set ikke noget, altså udover at jeg har det princip, at man skal prøve at finde mod til altid at gøre det rigtigt, og tage sit ansvar, og være sandfærdig, ikke? Altså det skal man prøve på, men at det betyder jo ikke, at jeg også principielt så skal være liberal i den situation. Det betyder bare, at jeg har nogle moralske holdepunkter, hvor jeg siger, at her bliver man nødt til at handle og gøre noget. Så den vej rundt, så ja, jeg er et utroligt liberalt menneske, men der er nogle gange, så kan jeg ikke med mine argumenter møde de liberale principper 100%. Nej, okay, men det er jo også fair nok. Det er jo en lidt mere sådan, hvad skal man sige, altså det er jo en lidt mindre, det er jo en mindre idealistisk tilgivet, så lidt mindre principielt. Jeg har det grundlæggende selv sådan, at jeg prøver at have nogle faste principper, som jeg så ligesom prøver at guide mig gennem livet. Mm. Og nogle gange så render man hovedet mod en mur, når man står i en situation, hvor man står over, som for eksempel det her, de diskussioner, ikke også? Ja, lige nøjagtigt.
Altså, der er en film, som jeg nød meget, da den udkom, No Country for Old Men. Der er der jo ham her skurken, Chigurh. Han siger på et tidspunkt, hvor han kigger øjnene på sådan en tankpasser, hvor han spurgte ham til, hvordan er du endt her? Jamen, jeg har nogle regler, jeg ligesom lever efter, at jeg har tankpasseren. Og så, jamen, hvis den rejse, du har taget hele vejen hertil, bare for at møde mig, hvor god er din regel så, når du så står over for mig nu, ikke? Altså, og det er jo ganske korrekt, ikke? Altså, hvis man har nogle principper, de er fine og gode og alt muligt andet, men en gang imellem, så må man også bare acceptere, at du ved, nogle gange så er der nogen, der kylder en svensk nøgle efter en, og så må man finde ud af, hvad fanden man gør i den situation, ikke? Altså, der kan alle ens fine principper nogle gange stikkes, nu banner jeg radioen skråt op her. Altså, det er for mig er det jo sådan, at jeg kalder min egen form for liberalisme, kalder jeg en gang imellem for ølkasseliberalisme, ikke? Fordi det er den form for liberalisme, jeg kan forklare, når jeg sidder på en ølkasse på en byggeplads. Altså, jeg behøver ikke. Altså, jeg har også læst min John Locke, og jeg har læst min Bastiat, og jeg har læst alle mulige andre fine liberale tænkere, Smith og alle mulige andre, som jeg anser for at have haft en ekstrem stor viden om verdens indretning og om fornuftige måder at indrette verden på. Men du ved, altså, de kan bare ikke altid bruges i alle situationer. Der er nogle steder, der bliver man bare nødt til at forholde sig til, hvad gør størst nytte i den enkelte situation, ikke? Altså, jeg er meget optaget af, at man kigger på at alt, hvad man gør, det har nogle konsekvenser, og så må man nogle gange prøve at sådan tage sine handlinger en af gangen og kigge på moralsk, i stedet for at prøve at sige, jamen, det er for det større gode. Fordi jeg tror ikke på, at man kan gøre noget for det større gode, hvis ikke man gør det på det individuelle plan, og på det lille plan skal det være godt også. Så det er også derfor, jeg netop er så fanget af den her aktiv dødshjælpssituation, ikke? Fordi her skal man nemlig gøre nogle små ting, og så skal det forhåbentlig være med til at være godt i den enkelte situation, og dermed være et større gode totalt set. Okay. Og det er jo det der, altså, du ved, du har en terminalpatient, som udelukkende lider, og kun får det dårligere og dårligere, og det her, det kommer ikke på nogen måde til at blive godt. Hvis man ved det, for eksempel, jamen, så er det jo med at give personen en overdosis morfin i min verden, og så sige, okay, det var godt kæmpet, men nu er løbet kørt, ikke? Altså, det, hvis personen så selv ønsker det også, ikke? Altså, så kan jeg ikke rigtig få mig selv til at sige, at det er en skidt stillingtagen at tage. Og det er fordi, i den situation mener jeg, at det er det korrekte at gøre. Altså, og så er spørgsmålet så, jamen, skal vi så tage den person, der så vælger altså, skal vi så føre en retssag mod den person, der vælger at tage det? Det er jo så det, som var Esther Larsens argument, at jamen, der må de pårørende tage ansvaret for deres egen familiemenneskes eller familiemedlems, hvad hedder det, dårligdom, og så simpelthen tage livet af dem, ikke? På egen hånd. Og så slipper man jo også for at skulle diskutere, om den hippokratiske ed er overholdt og alle mulige andre moralske spørgsmål omkring lægestanden. Det er jo der, hvor Esther Larsen sådan set går ind og siger, jamen, jeg synes ikke, det er legitimt, at staten på nogen måde er involveret i det her. Jeg synes, privatfolk, de skal tage og gøre det, og så må vi jo se, hvad retsvæsenet siger bagefter. Ja, jo, men altså, jeg er også med på, at det var måske lidt langhåret, fordi at, det var lidt et andet, et lidt mere filosofisk perspektiv. Ja. Men altså, det kan også være udmærket at få det uddybet. Altså, du ved ikke, om lytterne synes, det blev for langhåret eller andet, men altså... Men altså, som sagt, jeg synes jo, at altså, det er jo, fordi det slår... mit indtryk, det er folk, der tænker meget, og der tænker meget over, hvordan de skal leve deres liv, og hvordan de skal behandle andre. Du slår mig som sådan et menneske. Jeg betragter mig selv som sådan et menneske. Og mit indtryk, det er, at de folk, de går tit rundt og lever, prøver at leve deres liv efter nogle principper. Og det er også derfor, de er så... De står tit fast på deres principper og deres ståsteder, fordi de har brugt lang tid på at nå frem til de steder der. Ikke? Og når man så løber hovedet mod en mur, så er det måske værd at stoppe op og tænke på, okay, det her princip, som du selv brugte, hvad hedder det, scenen fra No Country for Old Men til at beskrive, hvornår skal man genoverveje sine principper, ikke også? Ja. Det var egentlig bare det. Jeg vil heller ikke tage med det i en tid, fordi Nej. Som sagt, jeg ved godt, det er lidt langhåret. Men det er så fint, Kevin. Tak fordi du ringede ind. Og, jo, tak. Ha' det fedt, ikke? Og, jo, altså, du må gerne ringe ind en anden gang, Kevin. Det skal du ikke tænke på. Jo, ha' det tak. Godt, mand. Jo,
Godt. Jamen, det var Kevin, der ringede ind der og stillede et mere principielt spørgsmål til mig omkring det her med retten til livet, og hvordan jeg så på det. Jeg ved ikke, om jeg fik svaret ordentligt på det. Jeg synes, jeg prøvede. Jeg gjorde det i her det forsøg. Inden det, der hørte vi lige et klip med Esther Larsen fra Etisk Råd, også tidligere sundhedsminister, som jo sagde det her med, at vi har allerede et nyt opkald her. Vi prøver sådan set lige at tage den også. Velkommen til Den Uafhængige, og velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. Mit navn er Steffen Larsen, og du hedder? Hej Steffen, det er Nick. Pæn goddag, Nick. Pæn goddag, Steffen. Jeg er ked af at sige det, men jeg tilslutter mig alle de andre og siger, at jeg er enig med dig. Okay. I at vi skal have aktiv dødshjælp. Men jeg synes også, at det skal være lidt efter den der hollandske model, du snakkede om. Ja. At det selvfølgelig... at det selvfølgelig skal være, at patienten er uhelbredelig syg. Fordi nu, jeg har selv stået i situationen og haft en mormor, der lå på hospice. Og det er ikke sjovt at være pårørende til en, der har det så skidt, at de ikke hverken kan det ene eller det andet. Nej. Og jeg tænker, du får lidt svært ved at finde nogen, der går imod dig. Altså, jeg kan godt forstå det etiske i, at en læge ikke skal stå og træffe det valg dommeren. Selv. Ja. Ja. Men altså, for eksempel det, du også snakkede om med livstestamentet, at man kan sige, at hvis jeg ender med at ligge som er mangel på bedre ord end grøntsag, jamen, så er det bedre at bare holde. Ja, så er det bedre at frabede sig livsreddende første hjælp, hvis hjertet slår ud, ikke? Ja, lige præcis. Fordi ellers så går de jo i gang med at give en adrenalin og går i gang med at give en stød og prøve at få en i gang igen. Og så kan det jo være, at det måske ikke lige var det, man skulle have ønsket sig. Altså, og det er jo der, hvor livstestamentet ligesom er, at man kan skrive ind, at hey, jeg vil ikke genoplives i det tilfælde, at jeg reelt set falder død om. Så skal I ikke forsøge at genoplive mig. Det er jo en af de der vigtige værktøjer. Det skal man jo huske, altså... Det skal man huske at få skrevet, imens man stadig er ved godt helbred, og mens man ikke har fået frataget sig selv sin selvstændighed, kan man sige. Fordi det sker jo også på et eller andet tidspunkt i løbet af den periode, hvor man dør. Det er jo nogle gange, at så, hvis man får en slem sygdom, jamen, så bliver det frataget i muligheden for selv at kunne afgøre det. Og i det tilfælde, jamen, så altså, der har jo været nogle slemme tilfælde med mennesker, som simpelthen er blevet genoplevet flere gange, selvom at... Altså, de havde ingen livskvalitet tilbage, og de blev sådan, du ved, ugeligt, så var der jo et hjertestop eller alt andet, der gjorde, at nu kunne det være slut, ikke? Og så har man nogle gange holdt folk i live utrolig lang tid, hvor de bare er blevet værre og værre, og til sidst så er afgået ved døden alligevel, ikke? Altså, hvad har der været mening i at genopleve de mennesker? Jamen, jeg er helt enig. Jeg er fuldstændig enig med dig, fordi det er jo også, altså, ja... Lidt ligesom den forrige, der ringede ind, sagde det lidt det der med det liberale synspunkt, at man også ligesom selv har ret til at sige, jamen, jeg ønsker ikke, at jeg skal blive genoplevet så mange gange. Så hvis jeg for eksempel bliver terminalpatient, og det kun går en vej vis, jamen, så vil jeg da hellere kunne samle min familie og så sige farvel, og så sige, dagen efter, der er jeg da ikke mere. Mm. Fordi så har jeg fået en overdosis morfin, og så er jeg der ikke mere, fordi jeg vil da hellere det, end jeg vil ligge og lide. Ja. Jamen, i en vis forstand. Det er jo netop det, vi altså har berørt her i programmet. Det er jo den vej rundt, at altså, så er det jo både værdigheden og alle de andre elementer sådan, til sammen, der ligesom gør, at man finder, at det er en god idé. Ja. Ja. Jamen, tak fordi du ringede ind, Nick. Jamen, det var så let, og tak for det. Tak for et godt program, Steffen. Jamen, jeg giver det et forsøg, og så... Jeg ved jo aldrig, hvor det ender henne, fordi det kommer også an på, om folk de ringer ind, og hvad vi taler om. Så, have det godt, Nick. I lige måde. Godt. Hej. Ja, det var så endnu en, der sådan set var lidt enig med mig. Det er jo ved at blive en trend, men altså, som jeg sagde tidligere, det er også 50-76% af befolkningen, eller var det 79%, jeg kan ikke engang huske statistikken længere, men det er alt efter, hvilken en af de her undersøgelser, man kigger på. Det er næsten altid et flertal af danskerne, der reelt set står på den samme side som mig og siger, at, og det er usædvanligt for det her program, at flertal af danskerne støtter mig. Normalt er det flertal af danskerne, der er imod det, jeg argumenterer for. Så den er normalt lidt mere
spejt, men lige nok det her program, der, altså jeg må jo sige, hvad er det, jeg holder mig mest til, og jeg er virkelig i konflikt med mig selv, men jeg er endt ved den position, og bliver ved med at ende ved den position lige nu, at aktiv dødshjælp skal være tilladt. Og der kan man selvfølgelig, sige, hvis man synes, at jeg tager fejl, så kan man ringe ind på 50 24 50 14 og simpelthen fortælle mig, at det er mig, den er helt gal med på det her emne her. Men jeg mener, det er et tungtvejende emne, og det er et emne, som fortjener, at vi tager en ordentlig debat af det, og derfor håber jeg også, at der er nogen, der er uenige med mig, der vil ringe ind. I mellemtiden, så kan vi jo tale lidt om, hvad der ellers ligger derude af ting, og der kan vi jo så tage en anden fra Etisk Råd, som også har en holdning til det, og det er Jakob Birkler. Spørgsmålet om aktiv dødshjælp er et dilemma med rigtig mange sider. Der er rigtig mange værdier, der er rigtig mange argumenter. Og ofte så skaber det en skyttegravskrig mellem tilhængere og modstandere. Er du for eller imod aktiv dødshjælp? Sådan starter debatten ofte. Og vi har sådan en lytter igennem, så den prøver vi lige at tage. Velkommen til Den Uafhængige, og velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. Mit navn er Steffen Larsen, og du hedder? Jeg hedder Peter. Pæn goddag, Peter. Ja. Jamen, jeg ringer sådan set, fordi jeg tænker, at jeg har været læge i 40 år. Ja. Og jeg er på vej hjem fra job nu. Det har egentlig aldrig været nødvendigt, tænker jeg, at hjælpe folk herfra som læge. På den måde, at man tager livet af dem med en overdosis. Ja. Når først livet er ved at æbbe ud, så plejer man at tage en snak med først og fremmest patienten selv, men også de pårørende. Og så sådan med ensomhed, så får man fortalt, at man godt kan holde folk smertedækket, og at det indebærer den risiko, at deres liv forkortes en lille smule. Ja. Og på den måde plejer det at gå. Altså det er jo en af de argumenter, jeg nævnte til at starte med, at der faktisk er ret vide rammer netop for at man i udgangen af livet kan gå den vej, at man simpelthen alligevel i den, altså lægefagligt, tager den vurdering, at man skal øge den mængde af smertestillende for at sørge for, at de her folk er smertedækket, og til sidst så er det jo sådan set med til at forkorte deres liv alligevel. Jeg tænker, at det er jo, det betyder jo, hvis man bare har en uge eller 14 dage tilbage at leve i, så betyder det jo ikke alverden, at man bliver gjort til morfinist, som det reelt sker, når man får større og større mængder morfika. Ja. Og det er jo, det ved vi jo godt, er livsforkortende, og det hæmmer jo vejrtrækningen og øger, hvad skal man sige, eller mindsker vejrtrækningsmulighederne og gør folk lidt mere mindre sensitive over for opåbning af kuldioxid, og dermed er der jo en forkortende livsproces, som er undervejs. Og det tænker jeg egentlig, at sådan har det været i et langt lægeliv for mig, at det har egentlig aldrig været nødvendigt at tage livet af folk. Det er jo også ulovligt. Svend Link jo blev dømt for det. Ja. Jeg tænker, hvis der er en god patientrelation og en god pårørende relation, så finder man som regel ud af hvordan og hvorledes. Jeg havde en oplevelse en gang med en patient, som var ret nær pårørende til mig. Ja. Vedkommende fik konstateret mavekræft, og det er jo en meget sådan alvorlig sygdom med meget ringe overlevelse. Og jeg kan huske, at vedkommende sagde,
Peter, når først det bliver tid, så må du love mig, at du hjælper mig herfra ordentligt. Altså underforstået, at jeg gav ham en overdosis. Og jeg glemmer aldrig, fordi han blev så voldsomt syg, og det gik mod enden. Jeg glemmer aldrig en gang, hvor jeg var nede og besøge ham. Og pludselig så rejser han sig op med vidt opspærrede øjne og siger, det er ikke nu, vel? Og jeg tænkte med mig selv, nej, jeg kunne berolige ham. Det var det ikke, og det blev det. Det blev det heller ikke. Men det viser... Du faldt lige lidt ud der. Peter, er du stadig på? Der faldt han simpelthen ud. Det var da sjovt. Jeg vil næsten skal prøve at ringe ham op igen, eller prøve at ringe tilbage til ham, hvis ikke han selv får fanget den. For det var da en interessant snak, vi havde gang i der. Jeg prøver lige at ringe tilbage til ham. Det er Peter. Hej Peter, det er Steffen inden for Nu Afhængigt. Du faldt ud, desværre. Jamen, du lige pludselig røg du over på radioen. Okay, jamen det er da ked af, eller det ved jeg ikke. Det... Jeg har ikke lyttet til hele programmet, fordi jeg som sagt var på arbejde, men ja, jeg tænkte lige, at jeg ville bidrage med en lidt anden vinkel. Det er jo et tak for et godt program. Jo tak, jamen altså, jeg gør lige her et forsøg på at gøre mine programmer værd at lytte til. Men Peter... Nu har du været læge i 40 år, siger du. Jeg havde lidt et spørgsmål til den forbindelse, fordi det, du jo reelt set siger, det er, at der ikke er et behov for aktiv dødshjælp. Nej, det mener jeg faktisk ikke, der er. Jeg synes egentlig, vi har en god ordning her i Danmark, som fungerer nu. Ja. Og nu arbejder... Jeg arbejder inden for psykiatrien og har gjort det de sidste mange år, og jeg tænker, at hvad bliver det næste? Vi har jo haft i det 19. århundrede, der havde vi jo eutanasi af folk, som var svagt begavet og så videre. Så, altså, eugenikken er jo også en af de ting, som jeg har sådan en forkvabelse omkring i forhold til det her, hvor nu skal folk ikke begynde at gå ud af det spor i hvert fald, hvis man begynder at overveje legalisering af aktiv dødshjælp. Altså, så er jeg meget optaget af det der netop med, at det skal være terminalpatienter reelt set, hvor at livskvaliteten den er fraværende. Altså, der skal være nogle meget skarpe kriterier, er noget af det, jeg tænker i. Og så ved jeg også bare ikke, for jeg er jo ikke læge. Jeg er ikke... Altså, der er jeg så i tvivl om, hvordan man skal sætte de kriterier eller de grænser, men det er det, jeg ligesom kredser om i min egen tanker omkring det. Ja, jeg tænker også, inden for psykiatrien er der jo mange mennesker, som lever en utrolig pinefuld tilværelse, og der tænker jeg stadigvæk, at det er plejepersonalet, og det er lægernes, og først og fremmest også, eller sidst og ikke mindst politikernes opgave, at skaffe gode rammevilkår for dem. Ja. Der er man har jo sparet meget, det er selvfølgelig en anden diskussion end den her, men nej, jeg synes, vi skal bevare den nuværende lovgivning. Okay. Og det kan godt være, at jeg er upopulær, det kan godt være, at jeg er imod størstedelen af befolkningen, men jeg tænker, at det bunder måske i det job, jeg har, som jo egentlig går ud på at forsøge at hjælpe folk. Ja. Ikke til et liv, altså jeg synes, den historie, der var lige før, den var ret horribel med en, som var terminal, der blev genoplevet den ene gang efter den anden. Det er jo ikke ordentlig lægegærning. Folk skal selvfølgelig have lov til at dø, når tiden kommer. Men jeg synes ikke, vi skal ikke hverken gøre mennesker eller læger til herre over liv og død. Nej. Man skal hjælpe undervejs, som man bedst kan. Også når slutningen nærmer sig. Ja, jamen altså det er i hvert fald værdifuldt input, Peter. Det vil jeg med det samme indgive. Og igen, det er jo også en af de her spørgsmål. Jeg siger jo fra start af her, at jeg er i stor tvivl om det her. Altså, jeg bliver ved med at ende tilbage på den position, at aktiv dødshjælp i en eller anden form, umiddelbart i min verden, skal være
legalt. Og så har jeg haft taler med Esther Larsen fra den tidligere sundhedsminister, som også har siddet i etisk råd, som jo mener, at det skal blive ved med at være ulovligt, og så må man så, hvis man ser en pårørende have det rigtig skidt, jamen så reelt set, hvis man så selv ser det, så må man jo så give den person hjælp til døden, og så må man så tage sin straf efterfølgende, reelt set. Jo, strafret i system ser jo også med ret så milde øjne på beledningsstraf. Derfor er det slemt at miste en af sine kære samtidig med, at man efterfølgende skal igennem retsmaskinen. Lige nuagtigt. Altså allerede det at have en retssag imod sig, nu kan jeg så fortælle erfaring, kan være ret stressende. Også selvom at man reelt set ikke, for eksempel hvis man er uskyldig, og man ved det, og man ved, at man kan reelt set komme ud af det her uden og få nogen på hovedet for det, så bare det, alene det, der er sagen, er nok til at stresse en irritering. Det tænker jeg, og et menneske, som er i færd med at miste en meget nærtstående, er jo i en sårbar position i forvejen, så kommer en retssag ovenpå. Men sådan er det jo, ikke også? Ja. Og derfor tænker jeg, at det er sådan set bedre, at vi læger, vi står så godt vi kan, uden at komme på den forkerte side af loven. Ja, jamen tusind tak for det, Peter. Jeg vil sige, det var, for mig var det altså lidt et værdifuldt, jeg gider ikke på sådan en trope, så, eller sådan et ord som indspark, det synes jeg simpelthen, det burde jeg brugt så meget, hvor det nærmest er noget bullshit. Tak for et værdifuldt, nogle værdifulde ord til det her, fordi det er virkelig det, jeg føler det var. Tusind tak, Peter. Og, tak for et godt program. Ja, jamen det, jeg gør mit bedste, og så må vi håbe, det bliver deres forestiller med hver dag, eller det bliver det. Men du må have en god dag, Peter, og kom godt hjem. Ja, lige måde. Ja, tak. Hej. Og det var Peter, der har været læge i 40 år, simpelthen, som ringede ind. Og han er jo uenig med mig på min position og siger, at tingene er, som de skal være. At man har relativt vide rammer for egentlig at hjælpe folk ud af livet som læge, hvis man skal det. Og det er også en af de ting, jeg startede med at sige til at starte programmet med, at der jo allerede i forvejen er nogle ret vide rammer, som jeg forstår det. Men at der er jo stadig det her med, at der vil være pårørende og lignende, som jo ender i situationer, hvor at de reelt set står for retsvæsenet efterfølgende. Og det går mig lidt på, og der er et eller andet der, hvor at det kan jeg ikke helt forene mig med, at de skal det. Men det er ikke... Ja, det er skidebesværligt, om man vil det, og tale om det her i dybden, uden at man kommer til at tænke på nogle ting. Men igen, I kan ringe ind, hvis jeg tager fejl, på 50 24 50 14, og jeg kan forstå det hele, at vores video ude på Facebook, den er gået i stå. Jeg ved ikke, om I stadig hører mig derude, men selve videoen skulle være gået i stå, og vi prøver at løse det så godt vi kan. Hvis man nu vil støtte den uafhængige, så kan man simpelthen gøre det også, og der kan man for eksempel sende en sms, hvor man skriver Steffen, STEFFEN, ind på 1245. Så får man et link, hvor man kan støtte os, eller man kan gå ind på duah.dk/ring, og derinde kan man også gå ind og støtte os, og man kan støtte os med mobile pay, og man behøver ikke abonnere på os. Man kan bare gå ind og bare give en enkelt støtte, hvis man vil give 39 kroner, eller hvis man vil betale for et år, eller hvad man vil. Og så behøver man ikke sætte den til, at den skal forny i det uendelige. Det synes jeg selvfølgelig, man skulle. Jeg synes selvfølgelig, man skulle blive ved med at støtte kanalen så lang tid som muligt, altså så længe vi laver godt kvalitetsindhold. Og det vil jeg sige, det mener jeg, at vi gør. Jeg mener, at vores morgenflade griber an på nogle af de politiske emner, som absolut trænger til at få et ordentligt gennemsyn. Og vi har en kritisk og nysgerrig redaktion, både af erfarne og også yngre journalister, som virkelig går til den. Og så er der jo selvfølgelig det, at vi er i gang med at udvikle nogle nye koncepter. Og det betyder også, at på fredag, der kommer mit program ikke her i vores normale tidsrum, 16-18. Der har vi i stedet for et udviklingsprogram, som hedder Underudvikling. Og det er med Peter Marstal, Oliver Nobbenau og Mads Bjerregaard, hvor de ligesom prøver at brainstorme og udvikle på netop
Den uafhængige programflade. For vi skal til at have nogle flere programmer i luften. Går vi lidt og roder med herinde. Og så er spørgsmålet, hvad skal det præcis være, og hvordan skal det være? Og det skal vi jo til at have fundet ud af. Så på fredag, der er altså ikke ring, hvis jeg tager fejl, der kommer, men til gengæld under udvikling med de tre herrer, jeg nævnte lige før. Så er det altså også break it, at vi stopper med at køre ring, hvis jeg tager fejl, om fredagen. Men mandag til torsdag, der bliver det ved med at være ring, hvis jeg tager fejl med mig. Så det kan I jo glæde jer til, dem af jer, der glæder sig over det program. Og igen, 50, 24, 50, 14, hvis man mener, at jeg tager fejl, når jeg siger, at aktiv dødshjælp skal være lovligt. Og så tror jeg, jeg fik næsten kørt Jakob Birkler færdig før fra etisk råd. Og nu tror jeg, vi prøver at se, om vi kan nå at køre den, uden at vi bliver forstyrret. Altså ikke, at jeg føler, at en lytter forstyrrer mig, men nu prøver vi lige at køre Jakob Birkler igen. Spørgsmålet om aktiv dødshjælp er et dilemma med rigtig mange sider. Der er rigtig mange værdier, der er rigtig mange argumenter. Og ofte så skaber det en skyttegravskrig mellem tilhængere og modstandere. Er du for eller imod aktiv dødshjælp? Sådan starter debatten ofte. Men for mig at se, er det vigtigt, at vi holder fokus på målet. Målet, som er, at vi skaber de bedste rammer for døende her i landet. Og med det mål i mente, så kan vi selvfølgelig også godt blive uenige. Og vi kan blive uenige om, hvor langt vi nu bør gå. Og min holdning er meget klar, at vi skal hjælpe, og vi skal gøre det aktivt, og vi skal møde døende med de ønsker og de behov, de har. Det er det, der er vigtigt, og det er det, der er udgangspunktet. Ja, og det igen, etisk råd, de har jo stillet sig ret hårdt op på, at man ikke skal tillade det. Og det er jo der, hvor at de danske borgere igen og igen svarer, at det ikke er den vej, de går. Og altså, det er jo virkelig for mig at se hårdt på nogle områder. Jeg er jo bare nok egentlig grundlæggende derhen, hvor jeg stadig ser, at det på en eller anden måde vil være en mulighed. Hvordan det så bør være en mulighed, det er et andet spørgsmål. Men vi prøver lige også at tage fat i et konkret eksempel, fordi der har været et konkret eksempel omkring det her, fordi at Anders Akker, han havde tilbage i april et program, der netop handlede om aktiv dødshjælp, hvor den tidligere ishockeyspiller Arne, han ligesom er inde over og siger, hey, jeg vil egentlig gerne tage til Schweiz og afslutte mit liv. Og Arne, han har gjort nogle overvejelser, og jeg synes måske, vi skal prøve at høre nogle af dem. Og så også prøve at høre nogle samtaler en aften med nogle folk. Fordi der er igen det her. Han har jo selv lavet nogle overvejelser. Det igen det her med det enkelte menneskes autonomi og ret til selvbestemme. Og han lider af Huntington's, som er en forfærdelig sygdom, der stille og roligt gør en mere og mere ud af stand til at styre sig selv. Men vi prøver at tage fat i den. Men er det så, altså, er det i omsorg for Trine, det kan godt være, at det her det er meget altså et privat spørgsmål, men er det i omsorg for Trine, at du ikke synes, altså at du indtil nu er indstillet på en form for aktiv dødshjælp, så Trine ikke på en eller anden måde? Nej. Det er det ikke? Nej, det er nok mere juristiske grunde, tror jeg. Jeg har sådan en trang til ikke at sidde og være en grøntsag, eller ikke bange for at sidde på et plejehjem for det første, og for det andet, så er jeg også bange for at ikke at være den, jeg kan huske. Jeg har været en ishockeyspiller, jeg har været en god sælger, og jeg har været selv også en god kæreste og god papfar. Og jeg er så bange for, at det ikke er det, jeg efterlades med. Altså, at jeg på et tidspunkt så bliver husket, fordi at jeg sad og savlede på sådan en plejehjem. Og det er mere den tanke, jeg har. Trine er ikke så meget ind over den her tanke, tror jeg. Fordi at, jeg tror ikke, Trine, hun synes, at aktiv dødshjælp er nødvendigvis godt. Men for mig, der er det helt klart et spørgsmål om, at jeg gerne vil prøve at kunne huskes, for det har været. Ja,
Arne, han taler om nemlig om det her med, at han vil gerne huskes for den, han har været, og ikke huskes for en person, der bare ligger og lider på et plejehjem år efter år, og bare nærmer sig døden uden rigtig at kunne gøre noget selv. Det er klart et element i hans overvejelser. Og Huntington er en sygdom, der arbejder rigtig langsomt og lige så stille og roligt simpelthen udsletter det menneske, man var. Man begynder at miste kontrollen over sig selv, og man begynder at miste sin person stille og roligt også. Og det er jo forfærdeligt at være vidne til, hvis det sker for en af ens elskede. Det er jeg ikke i tvivl om. Derfor så har Arne jo de overvejelser, han har der. Arne er død i dag, godt nok ikke via aktiv dødshjælp, kan jeg afsløre. Jeg kan forstå på det hele, at han er afgået ved døden af sin sygdom, som jeg har forstået det. Men han gjorde så de overvejelser, og det synes jeg, at man er nødt til at tænke og overveje, at der er et voksent menneske, et dannet menneske, som siger, okay, jeg har taget en beslutning, og det er, at på et eller andet tidspunkt, så er det slut det her. Og det er altså en voksen mands overvejelser, et voksen menneskes overvejelser, som vi hørte der, som siger, at det her, det er den vej, den vil jeg ikke. Men i programmet, der bliver han også taget med ud til netop et plejehjem, for folk, som netop har hans form for sygdom, hvor han ligesom bliver adspurgt om, hey, hvad er det, der er lige op og ned i det her? Og det synes jeg også, vi skal prøve at høre, fordi der møder han nemlig en patient derude, eller en anden plejehjemsbeboer, hedder det vel egentlig, det er vel ikke patient, men plejehjemsbeboer, som en ældre dame, der ligesom også har nogle spørgsmål til ham, og har en kort snak med ham om hvordan det er at være ude på det hjem. Og det synes jeg også er værd at lytte til. Hej. Hej. Må jeg spørge? Hvad foregår? Hvad er forhængen til dem? Det er fordi, jeg har en bror, som har boet herude. Per. Og jeg ved ikke... Og jeg bor her. Ja. Skal du måske have det? Det håber jeg ikke, men man kan ikke bede. Nej, det er ikke godt. Men jeg har også sygdommen, så det er ikke også. Det skjuler ikke. Nej. Det skjuler man ikke sådan. Så. Jeg er så glad for at bo her. Er du det? Ja, meget. Jeg tror også, min storebror han blev glad for det. Han er ikke så glad til at starte med. Han boede ude i for nogle år siden. Skal vi ikke sidde med? Jo, det er en god idé. Jeg er også stolt til at stå deroppe alligevel. Man sidder bedre, end man står og går. Har du det også sådan? Jeg er rigtig god til at gå. Jeg har gået, okay. Og så er jeg blevet bedre til at gå, fordi jeg går bedre. Men jeg har det godt med at gå. Men jeg synes, det er lettere at sidde ned, så jeg falder igen. Ja, ej, så falder man lidt mere til ro. Jeg har faktisk oplevet, at jeg går dårligere, end jeg cykler. Jeg kan ikke cykle. Nej, men det kan du cykle? Ja, af en eller anden årsag. Ja. Så siger de, at der er også nogen, der kan løbe bedre end gå. Gå er det sværeste, åbenbart. Ej, men jeg er så glad for at bo herude. Fordi jeg synes, altså jeg ser de yngre, ikke så unge på min gang. Så jeg er glad for at bo her. Jeg har fået en festvendt side, for jeg har eftermiddagssol. Jeg tror du nok, at det er min storebror, han boede i et af de der værelser også. Men var det her, han boede? Ja. Eller det lille hus? Altså det... Nej, det var her, han boede. Han boede her 5-6 år. Og jeg glemte at spørge ham ad, om han var glad for det. Jeg tænkte bare for givet, at han nok ikke var glad for det. Så jeg tænkte, at det var alt for konfronterende med den sygdom. Men det var nok for mig, fordi at på det tidspunkt så vidste jeg ikke, at jeg havde sygdommen. Så var det jo svært for mig at gøre. Ja. Og det kan man jo høre, at Arnes storebror, blandt andet, der selv havde haft sygdommen, og altså selv havde været indlagt på præcis det plejehjem før, og altså Arnes storebror så også var død der af netop sygdommen. Og Arne havde ikke kunne holde ud og besøge ham. Altså han havde simpelthen haft det rigtig dårlige over at besøge ham og se hans storebror netop lide og have det dårligt. Og al den sygdom, der var på det sted.
Det kan man jo enten godt forstå, eller også ved jeg nærmest ikke, hvad der er. Altså, der er bare noget utroligt tungt i at vide, at et så sygt menneske, hvad de gennemgår. Og det er ikke sjovt. Det er en af de steder, hvor vi er nødt til at virkelig tage nogle kraftige overvejelser om, hvordan vi agerer med tingene. Og jeg har også stillet mig den situation, at jeg bliver ved med at vende tilbage til, at på en eller anden måde det her med, at man siger, man vil retsforfølge folk, der hjælper de ens lidende personer, altså begår medlidenhedsstraf, det bliver jo teknisk set, så kan man risikere at få en straf lige så høj som en hver anden, ikke? Men altså reelt, så retsvæsenet siger ofte med milde øjne på det, hvis det kan dokumenteres, at det var et medlidenhedsstraf, der blev udført. Men alligevel, så det her med, at man skal have retsvæsenet på nakken for at gøre noget, som begrundes i medmenneskelighed. Der er et eller andet ved det, der bliver ved med at ikke at og humor. Det bliver ved med at spøge i hjernebakken på mig. Men hvis man er uenig med mig, så kan man jo ringe ind på 50 24 50 14. For jeg vil gerne høre nogle af de andre argumenter. Jeg har haft Peter, der har været læge i 40 år igennem, og han, mener jeg, er virkelig kommet med nogle gode inputs til, hvorfor jeg tog fejl. Og jeg er villig til at gå langt hen ad vejen og sige, at han har ret i det her med, at en læge i dag har vide rammer for at kunne hjælpe folk ud af livet på en god måde. Og det er også en af de ting, som jeg også selv hæftede mig ved til at starte med. Netop det her med, at allerede i dag, der er der nogle ret vide rammer for det. Så har jeg haft Kevin igennem også, som jo ligesom havde et meget sådan, principielt princip på det her med, at jamen, hvis man har retten til livet, så har man også retten til døden, eller til at selv på en eller anden måde at bestemme, hvordan man selv går ud herfra. Og der havde vi også en diskussion omkring det her med det rent rettighedsmæssige i det, og den tankegang, der kan ligge i det også ud fra et liberalt perspektiv. Og så var der jo så også flere andre, både Bent og Stella og Nick, der egentlig har ringet ind og sagt, at jamen, de har selv haft familiemedlemmer, som hvor aktiv dødshjælp nok kunne have været interessant, fordi der var meget lidelse, og der var ikke meget værdighed over det, der skete med dem, som de jo elskede, og hvor de måtte se dem gå til grunden på ubehagelige måder. Så den vej rundt, så der ligger jo nogle utrolig tunge argumenter og gemmer sig, ikke? Og nu havde jeg jo lige spillet det her klip her med Arne, som selv ønskede at tage kontrol over, hvordan han gik herfra. Og igen, altså han havde planlagt en tur til Schweiz reelt set, fordi der accepterer de, at udlændinge kan komme og få aktiv dødshjælp også. Det gør man så ikke i Holland. Men i Schweiz accepterer man også, at udlændinge kan komme og reelt set betale for at få aktiv dødshjælp. Der skal stadig lægefaglig udredning og kontrol og psykologisk bistand og alt muligt andet til, men der kan man sådan set få lov til at blive tilkoblet en maskine, som så giver en nogle kemikalier, så man sover ind. Og det er jo ligesom det, som der er flere rundt omkring, der også har talt om og kørt med på. Det er jo der, hvor at det gør ondt på mig. Fordi det er jo det her med, at jamen, det med døden er et tungt emne, og man kan jo sige alt muligt ting omkring, at det er tabuiseret osv. Jeg er ikke meget for den der med, at tabuer bare skal brydes. Jeg mener, at der sagtens kan være en god grund til, at der er et tabu om ting. Og jeg mener, at der er tabu om døden er måske meget fornuftigt. Det synes jeg, at man skal have en respekt for os to overveje kraftigt. Heldigvis så er billedet op på Facebook igen, så må vi jo håbe, at det bliver ved med at være det at køre. Godt, jamen, jeg skal lige huske at se her en gang her. Hvis man nu vil støtte den uafhængige,
så kan man jo skrive Steffen ind på 1245 som en sms, og så får man et link, hvor man kan gå ind og støtte vores via MobilePay. Eller man kan gå ind på duah.dk/ring, og derinde på den side, der kan man også finde et link til at støtte os via MobilePay. Og for så lidt lige nu, for så lidt som 19 kroner, kan man støtte os i måneden, de næste 2 måneder, hvis man vil det. Og ellers så er det 39 kroner, den simpelthen tager i måneden almindeligvis, og det synes jeg, at man skal overveje, om man ikke vil støtte os. Jeg vil altså sige så meget, at hvis man netop ønsker sig et uafhængigt medie, som ikke er afhængig af statsstøtte og alle mulige andre pengemænds velgørenhed, jamen så er der jo en absolut mulighed i netop den uafhængige. Vi har på stående fod, tror jeg nok, det er en 3200 til 3500 medlemmer. Jeg ved ikke præcis hvor mange, men deromkring. Og vi vokser hver uge. Og det synes jeg, at vi skal blive ved med, fordi vi er nødt til ligesom at udvide vores koncept, og også derfor på fredag, så er der i stedet for det her program, som normalt kommer alle ugens dage, så vil der fra nu af om fredagen være et program, der hedder Under Udvikling med de dygtige journalister Peter Marstel, Oliver Nobbenau og Mads Bjerregaard i studiet, hvor de ligesom diskuterer live med publikum, hvordan at Den Uafhængige skal udvikle sig som kanal. Hvilke nye programkoncepter skal vi arbejde med, og hvordan skal det ligesom køre? Og det synes jeg også, man skal tage og se, og også måske give nogle inputs til, fordi jeg er sikker på, at det bliver ganske sjovt, fordi de kaster alle bolde op i luften og er fantastisk kreative. Men anden ting er også, at det vil også være en god idé for os at få nogle flere lad os sige, ting på hylden. Nu er jeg jo det nyeste skud på stammen herinde med mit program, men at have nogle flere programmer og have nogle flere produkter vil jo nok også gøre vores overordnede programportefølje sjovere og mere underholdende. Ikke at det bare skal være sjovt underholdende, vi skal også levere dybdebrugende journalistik, vi skal lære eftertænksom journalistik, og vi skal selvfølgelig også sørge for at være kritiske i alle de områder, vi kan. Så den vej rundt, så vil jeg simpelthen sige, at støt den uafhængig, det er skide godt. Altså det, jeg kan ikke komme på anden her lige nu. Fordi vi taler jo også lige nu om aktiv dødshjælp. Og der er så nogen, der ringer ind nu. Velkommen til den uafhængige. Det er overordnet programportefølje. Det er sjovere og mere underholdende. Godt, jeg får lige mig selv her i baggrunden. Undskyld, hvad? Ja, Peng, goddag, du ringer til Den Uafhængige. Ja, hej, jeg ringer ind til programmet. Ja, det har du også. Du står og taler med verden lige nu. Hvis du lige skruer ned i baggrunden, så... Ja, okay. Hej, Steffen. Peng, goddag. Og du hedder? Jeg hedder Helle. Hej, Peng, goddag, Helle. Hej. Jeg vil bare sige, at jeg tænker, og nu man har... Altså, principielt så mener jeg også, at man skal tage folks lidelser alvorligt, også i den sidste del af deres liv. Og så tænker jeg, altså der er jo, for det første skal der jo findes en eller anden måde, hvorpå at man kan sikre sig, at folk, altså det er deres dybeste ønske. Altså der må findes en eller anden metode via læger, via ja, måske noget, jeg ved ikke ligefrem dommer, men i hvert fald et eller andet altså må igennem en eller anden form for system, ja. Sådan så at man kan være sikker på, at det er vendt og drejet, og det skal jo ikke være noget, der tager evigheder. Altså, men nogen, der er klogere end mig, må tænke over, hvordan sådan et setup det kan se ud, sådan så man sikrer, at folk, hvad skal man sige, får en ordentlig og god vurdering af, hvorvidt at det er det rigtige at gøre. Ja. Og så er der det her med dem, som er demente, det er jo en klasse for sig, kan man sige. Altså, det må man nok sige. Det er jo en af de der steder, hvor jeg i hvert fald har svært ved at komme med et ordentligt svar på, hvad vi gør ved mennesker, som ikke selv har en evne til at sige, hvad der skal ske med dem. Ja, altså det kan jeg simpelthen heller ikke svare på. Fordi man kan sige, at demente kan jo også være fysisk syge. Mm. Men altså, hvordan og hvorledes, det kan jeg simpelthen ikke se for mig. Nej, og det er jo også der, hvor jeg
hele programmet igennem har sagt, at der vil jeg have et alvorligt problem med at sige det. Og det er også den her med, for eksempel, jamen, der er også, du ved, alvorligt fysisk handicappede mennesker, men også mentalt handicappede mennesker. Du ved, jeg går ikke ind for eugenik. Jeg går ikke ind for, at vi bare giver dem en sprøjte, og så slipper vi for dem. Ikke? Det er overhovedet ikke ud i, og det er altså, det er egentlig samme problematikker, som jo kommer til at gælde ved demente mennesker. De har ikke nogen... vi har frataget dem selvbestemmelsesretten. Fordi de har en sygdom, der gør, at vi sådan set ikke kan regne med, at de er til stede, når de siger, hvad de gerne vil. Så ved vi jo faktisk ikke, om de tror, de er 12 år igen, eller om de tror, de er 40 eller 50, eller om de overhovedet ved, hvad det er, de står og siger. Og det er jo noget af det, der virkelig er svært. Ikke? Altså, der er jo nogle af dem, når de bliver demente, så bliver de også... Nu har jeg jo som elektriker har jeg også været på et demenshjem fra tid til anden, og været inde og hænge lamper op og sådan noget. Ikke? Og så nogle gange, så kommer der jo nogle af de her demente hen og begynder at tale med en, mens man arbejder og spørger, hvad laver du her? Og så tror de står hjemme i deres stue, og jeg er en indbrudstyv, eller sådan noget. Ikke? Og man er jo sådan, altså man bliver nærmest jaget væk med en pind, ikke? Altså er sådan en ældre herre eller et eller andet. Ikke? Altså det er sådan, der er et eller andet, altså det er jo både dybt tragisk på samtidig med, at det er... jeg tror nærmest det er mere, altså de øjeblikke, hvor de har nogle klare øjeblikke, ikke? Der er de jo dybt kede af de ting, som altså der situationer. De er, mange af dem er jo faktisk godt klar over, at de får de her udfald her, hvor at de så ikke længere fungerer. Det er virkelig en af de steder, hvor at jeg har allerstørst problemer med, hvad fanden man gør, ikke? Fordi det at tilbyde aktiv dødshjælp kunne jo være en hjælp, men på samme tid, så er det også sådan, man kan jo ikke være sikker på, at de gerne vil. Altså, fordi selv hvis du... Altså, du kan jo ikke spørge dem, fordi du ved jo ikke, om det er dem, der reelt set svarer, ikke? Hvis det er et øjeblik, hvor de virker klar i hovedet, er det jo ikke sikkert, at de er klar i hovedet. Altså, der er det lige før, jeg tror, at man må sige, at den gruppe, det kan man nok ikke, dem kan man nok ikke inkludere. Nej, altså, det er også det der, hvor jeg selv ender med at stå, at der er vi sådan set, der er jeg så over på Esther Larsens position, når man vil, hvor at, så må det jo reelt set være sådan, at hvis man endelig absolut som familiemedlem synes, at de skal have aktiv dødshjælp, så må man så selv stå for det, og så må man tage sin tur igennem retsvæsenet bagefter. Og så må man jo se på det, hvordan det er, ikke? Altså, der har vi jo haft det her tilfælde her med en ældre mand, der slog sin hustru ihjel, reelt set. Hvor at han jo så fik en betinget dom for drab, ikke? Det er jo også helt unormalt, ikke? Men altså, det er jo så, altså, han fik en betinget dom, så det er jo, altså, der, han skulle jo ikke i fængsel eller noget, men altså, han var jo stadig igennem hele retsmøllen og skulle egentlig konfronteres med, at han havde slået sin hustru ihjel flere gange i den forbindelse. Men det må også være en kæmpe sorg for ham at skulle igennem sådan en retssag, når han har gjort det, som der føles rigtigt i den situation. Altså, det virker jo også. Altså, det var plage ham på den måde. Altså, jeg ved godt, at han så ikke skulle i fængsel, men det er dog meget anstrengende, kunne jeg forestille mig, at gå igennem en retssag, ikke? Lige nuagtigt. Altså, det er anstrengende at gå igennem. Jeg har været igennem et par retssager. Jeg synes ikke, det er sjovt at gå igennem en retssag. Hverken heller, altså bare selv hvis ikke man på anklagebænken, bare det at være vidne til en retssag, altså, eller være vidne i en retssag, kan være en hård kost reelt set, ikke? Så, men at sidde på anklagebænken, det er på ingen måde sjovt heller. Så den vej rundt, så altså det der med at vide, man har systemet imod sig, og det er ikke der, man har lyst til at stå reelt set nogensinde. Nej. Men det er trods alt der, hvor vi så ender med at sige, at jamen, så de mennesker, som står med en dement, at de på en eller anden måde, så ender jo selv med at stå i den situation. Og igen, det er jo, altså, det er jo heller ikke sikkert, at det er den fornuftige ting at gøre. Altså, det er jo der, hvor det er jo den her, man skal jo vurdere det hver enkelt sag for sig selv også. Ja, og der skal vi have nogen ind, som er kloge og erfarne, og som har fagligt, altså dygtige, altså både med hensyn til det lægelige og det psykologiske. Det er jo så der, hvor jeg havde jo Peter, der havde været læge i 40 år. Han ringte jo en tidligere. Det hørte jeg bare ikke. Okay. Hørte jeg desværre ikke. Men hvad sagde Peter? Han var jo netop overbevist om, at man ikke behøvede at indføre aktiv dødshjælp. Netop fordi, at læger, de langt hen ad vejen, havde gode muligheder for at kunne hjælpe folk ud af livet på en god måde med smertelindring. Men det er da også sikkert helt rigtigt, når han siger det, og det ved man jo også godt.
Ja. Man ved jo godt, der bliver skruet lidt på morfinen, hvis det er, at det ser håbløst ud. Lige nuagtigt. Så det kan godt være, at det bare er der, den skal være. Fordi, altså man kan jo sige, han ryger jo så ikke ind i en retssag, den her læge, vel? Altså. Nej, det er jo så der, hvor den jo er, at de ligesom også gør det på den måde, hvor de ligesom siger, okay, det her det bliver livsforkortende. Altså det, ja. det er ikke decideret sådan, at de dør af den handling, jeg gør nu, men over Nej. Tid, så dør de af den her handling her. Ja. Så på en eller anden måde, så er det, altså, det relaterer sig i min verden til aktiv dødshjælp på en eller anden måde, ikke? Jo. Du fjerner smerterne, og ved at fjerne smerterne, så gør du også, at de kan trække, altså, de kan ikke trække vejret længere, men de kan heller ikke mærke, at de ikke kan trække vejret, så du ved, de glider ud i et koma, og så dør de, ikke? Altså, der er på en eller anden måde, det ligger sig op af i min verden af, hvad aktiv dødshjælp er, men alligevel, så er det ikke helt, fordi det handler nemlig først og fremmest om at lindre deres vej ud, altså sørge for færre smerter. Og ja, så bliver man jo afhængig af opium der i sin sidste dage, kan man sige, eller morfin. Det er jo så ikke, det er jo ikke noget, der så på det gode grunde fortsætter. Det får så det får en afslutning lige nøjagtigt, ikke? Og det er jo også, altså hvis du har 14 dage tilbage at leve i, at du så bliver morfinist eller afhængig af morfin, det tror jeg ikke, at det er ens bekymring på det tidspunkt. Nej. Det tror jeg, det er bedre end så meget andet, kan man sige. Ja, der var jo en dame, som havde det der ALS i en ung alder, som jeg fulgte lidt med i. Og hende og hendes familie, altså hun vidste jo, hun ville blive, hvordan skal man sige, fuldstændig hjælpeløs, passiv og altså og kunne leve længe med det. Altså det er ikke noget, man umiddelbart nødvendigvis dør af. Og hun tog den der schweiziske model. Ja. Altså det er jo så den der med ja, at tage ud og rejse for at få den hjælp, kan man sige. Yeah. Altså det er også den der igen, altså du ved, hvis altså jeg har også sådan en der er sådan en ting, der ligger også sådan, og det er en praktisk ting. Hvis man har energien og kræfterne til at tage til Schweiz. Ja, så kan man gøre det. Ja, men det er jo, altså og pengene, men der ligger også sådan noget i det, at jamen, hvis man har energien og kræfterne til at tage til Schweiz, yeah. Er man så dårlig, at aktiv dødshjælp er et reelt behov? Altså det er også en ting, der ligger i mit baghoved, ikke? Altså det var det jo ikke lige PT. Altså det var det jo ikke lige på det tidspunkt, hvor hun gjorde det. Nej. Men det kommer de jo det øjeblik, ikke? Jo, men de der prognoser for hvordan hendes sygdom ville udvikle sig, de var jo sikkert meget reelle. Altså, det havde hun jo fået at vide. Og som hun sagde, jamen, jeg vil ikke vente, til jeg ikke kan tage stilling til det. Mm. Altså, jeg vil simpelthen ikke vente, til jeg kommer i den situation, hvor jeg ikke ved egen kraft kan tilvælge det aktive dødshjælp. Det var jo det, hun sagde. Det er nogle år siden, men det var sådan et eller andet med, at hun havde en fast dato, og lige derinde i januar, det nye år, så rejste de derned, og bla bla, alt var tegnet tilrettelagt, og man kan sige, at hun var heldig, at hendes mand og børn og sådan noget var med hende i det, ikke? Fordi det er jo så også et kæmpe dilemma. Fordi så kan man jo stå der, og den ene synes det ene, og den anden synes det andet, og det bliver et kæmpe drama. Det kan jo blive et næsten lige så stort problem som, som selve så processen. Hvis mine børn stod over for mig og sagde, nej far, jeg synes, du skal blive ved, selvom at du... Altså, hold op, ikke? Altså, det ville da ikke være nemt for mig, til det vælge i hvert fald. Det kan man da ikke sige. Jamen, det gør jeg bare alligevel. Ja. Så må I bare, det må I bare klare. Mm. Altså, det er da også en afsindig, ukærlig ting at sige til sine børn. Det er altså der, hvor jeg ser, hvad er det, jeg står med nogle, for mig at se, i hvert fald, store moralske spørgsmål omkring det. Fordi selvom jeg siger, at det bør være lovligt, så er det også bare tanken at gøre det. Altså, det er sådan en, som altså, man skal jo prøve at stille sig selv i de moralske spørgsmål. Altså, jeg prøver at altså, sige en gang imellem, at jeg er et empatisk menneske, og derfor prøver jeg at sætte mig i andre menneskers sted. Jamen, det er jo det. Og nu for eksempel den her... dokumentar med Arne, og jeg har set flere andre dokumentarer i forberedelse til det her program her. Ja. Altså, der er ikke nogen, som
Og det kan sige, det er Anders Akker, han har lavet en afsnit om aktiv dødshjælp, der var til blive vist tilbage i april. Man kan stadig se det inde på DRTV, nu har jeg godt nok også gået reklame for den store konkurrent. Det er men altså, jeg synes det er et program, der er værd at se, hvis man interesserer sig for det, fordi de får virkelig vendt sagen meget. Det er svært at sige konstruktivt om døden, men altså det er en konstruktiv dialog og debat, de har i det program. Og det er et hårdt emne. Og man kan jo også se på de familiemedlemmer, at de har det svært med beslutning. Jamen, det kunne jeg da forestille mig. Ligesom den der film Stille Hjerte med Gita Nørby. Ja, Bill August-filmen Stille Hjerte, ja. Ja. Hvor også, det bliver jo et kæmpe drama, altså. Ja. Med de der piger, hvor den ene støtter moren, og den anden støtter hende absolut ikke, og lige nu, faren er vist nok læge, og der er en masse, men altså, jeg tænker bare, altså, måske er det rigtigt, hvad den læge så sagde, som jeg så ikke lige hørte. Nej, men ringede ind, at man kan gøre det under radaren. Ja. Altså, fordi så er der jo ikke alt det her, hvad skal man sige, der bliver der jo ikke nogen sag, og der bliver ikke nogen, måske, børn, der bliver helt, hvad skal man sige, forstyrret af det, fordi det foregår på den der måde, hvor man kan følge med. Ja. Altså, ja, måske er det sådan. Lige nøjagtigt. Altså, så er sådan en ting, der er sådan, altså nu, og nu skal jeg ikke, jeg kender ikke præcis til Svend Link, men han er jo blevet dømt for, hvad er det, og har gjort det her. Jeg kender ikke, altså jeg har ikke virkelig gravet mig ned i den sag. På trods af, at den er kørt her på den uafhængige, har vi fulgt den faktisk ret tæt. Også har haft interviewet ham omkring det i vores morgenprogram. Men jeg har, på grund af, at jeg ligesom har, jeg har tre jobs, to børn og en kone, så jeg har ikke tid til at grave mig ned i alt, må jeg jo desværre sige. Men hvis bare jeg kunne. Men det kunne man jo måske få råd til, hvis der var nogle flere, der støttede den her kanal, kan man så sige. Så har jeg chillet lidt der. Men Svend Link, han blev jo dømt for blandt andet at gøre det her, ikke? Og har jo fået nogle straffe, kan man sige, et eller andet straf nu her. Men der ligger jo ligesom også et eller andet i, altså skulle han det, altså skal vi have et system, der på den måde forfølger en mand, der gør, hvad folk egentlig vil have? Altså der ligger også et eller andet uafklaret moralsk for mig der. Altså jeg vil sige, hvis det var mig, der havde brug for hans hjælp, og han så ville give mig den, altså han ville give mig opskriften, og jeg kunne køre det under radaren i forhold til familie, og altså ikke lave nogen kæmpe informationskampagne omkring, hvad der nu skete, så vil jeg da være manden evigt taknemmelig. Altså, ja. Det vil jeg da, fordi altså, men det er jo så også talt ud fra, at jeg ikke lige står og er dement, men altså, man kunne have noget andet, som bare gjorde livet utåligt, altså smerter, hvad ved jeg, som ikke kunne, altså, et eller andet. Altså, jeg ville da være manden taknemmelig, og jeg kan da, altså, men okay, altså, det er jo også fordi, at folk er jo ikke helt klar over, at de skal dø. Altså, folk tror jo simpelthen mange gange, de lever evigt, og vil ikke rigtig have med det at gøre. Altså, der er jo mange, der ikke vil have med det at gøre, og skubber det væk, og vil ikke forholde sig til det. Lige præcis, Helle. Altså, jeg prøver altid, og det er, jeg har læst min stoiker, og deraf så har jeg sådan den hele tiden, så går jeg sådan, og hver dag jeg prøver at sige mig til mig selv, memento mori, altså, jeg skal huske, jeg skal dø, ikke? Jeg skal huske, vi skal, ikke? Altså, det skal vi alle sammen, derfor skal man også prøve at få noget ud af livet. Det er ikke sådan en du ved, carpe diem tankegang om, nej, at så skal nej, jeg bare nej, kaste nej, mig ud og flyve fællesskab og noget andet lort. Men at man skal huske på, at vi har en begrænset tid, og derfor så alt det, vi gør på jorden, det har en enorm betydning for, hvad vi reelt set bliver både set som og husket som, også hvilket indtryk vi giver andre mennesker. Ikke? Altså, jeg går meget op i, at mine børn, de ser mig som så godt et menneske som muligt, så de bliver inspireret til at være gode mennesker. Det går mig meget på, at hvis jeg gør eller siger, eller bare sådan noget som, at jeg har bandet som en sømand hele mit liv, ikke? Og nu har jeg fået nogle små børn, og de begynder at tale, ikke? Jeg prøver
alt, hvad jeg overhovedet kan på ikke at bande. Og det gør jeg en gang imellem alligevel. Ikke? Men altså, du ved, det er virkelig bare... Og hvis det kun er en gang imellem, den smutter, så er det jo ikke sådan, at børnene de begynder at kopiere det helt vildt. Så kan de jo bare se, om det er et rigtigt menneske, min far. Han, han altså, kommer det, også lige derud, hvor det ikke lige... der smutter en finger af panden, ikke, lige som man siger. Altså, min ældste datter, hun er så begyndt at sige lort hele tiden. Men det er så, fordi der er den her børnebog her med en mulvarp, der fik en lort på den hoved. Ja, der har hun fundet ud af det der, og så går hun hele tiden og siger, far, du har en lort på hovedet. Og det er sådan, det er okay, det er okay nuttet en gang imellem, men du ved, når man står sammen med hende og fem pædagoger eller alle andre, der skal til at hente hende, og sådan noget, og så siger hun, far, du har en lort på hovedet. Og sådan, du ved, så bliver det også lidt anstrengende på en eller anden måde. Men man da håber, pædagogerne har lidt humor, fordi det går over igen. Heldigvis har de fleste, de forstår jo godt, når man er i den alder, min datter har, så det, søger man også at være lidt fræk en gang imellem. Det, jo, og så skal man finde noget, der lige kan provokere lidt i situationen, for det er jo også lidt sjovt at se de voksne komme lidt ud af deres komfort. Lige nu er det, jeg tror særligt, det er det der med, at jeg har været så aktiv i min tankegang og min aktivitet omkring at forsøge at undgå at bande i nærheden af hende, at så kan hun godt se, at når hun så bander eller siger nogle grimme ord, at så får jeg sådan nærmest lidt tics. Det tror jeg sådan, det gør, at hun er ved at dø af grin over det, fordi det sådan er det. Hun har noget den samme skælmskhed, som jeg selv kan have en gang imellem. Det tror jeg, det er nok det, der gør det. Nå, men det er ikke hende, der bare udvikle lidt på den. Det gør der ikke noget. Lige nu er det. Men det var ikke det, du skulle handle om, Helle. Vi var i gang med at tale om aktiv dødshjælp. Jeg tror, har vi talt færdigt nu, Helle, dig og mig? Det tror jeg. Jeg har ikke flere gode idéer lige nu i hvert fald. Godt. Ellers må jeg vende tilbage. Det må du. Anden dag. Ja, det skal du være så velkommen til, Helle. Det var godt at høre fra dig. I lige måde, tak for Steffen. Ja, hej. I lige måde, hej. Ja, og vi taler om aktiv dødshjælp i dag, og der er 9 minutter tilbage af dagens program, så der skal vi jo også lige finde ud af, hvad vi skal snakke om resten af programmet. Hvis der er andre, der vil ringe ind, så sig de uenige med mig. Altså, de fleste har egentlig ringet ind og været enige. Der har været enkelte, der har stillet mig nogle spørgsmål, som har været... hårde og egentlig finde nogle ordentlige svar på for mig, men som jeg alligevel synes, jeg har svaret på. Og så har der været Peter, der ligesom har så sagt til mig, at jamen, han mener ikke, at aktiv dødshjælp det skal være en ting, vi indfører, fordi de rammer, vi allerede i forvejen har, de er vide nok til, at vi kan undgå den værste lidelse i livets afsluttende fase. Og igen, det var også en af de ting, jeg sagde til at starte med, at det forstår jeg godt, vi har, men derfor er der stadig det her med, at der kommer et retsligt efterspil på nogle sager, hvor jeg sådan er, at var det nu også nødvendigt, vi havde et retsligt efterspil? Var det også nødvendigt, vi brugt ligesom udsatte folk, der lige har mistet en nær for et retsligt efterspil, fordi de har assisteret nogen i at dø? Som havde lidelser og som havde problemer. Det er der, hvor jeg synes, at der er måske noget, der i hvert fald sådan for mig er helt klart galt med den måde, vi gør det på. Også selvom at Esther Larsen synes, at det er et fornuftigt princip, og jeg har respekt for den tankegang. Altså, jeg kan godt forstå den, men jeg ser det også som værende en ubehagelig ting. Nå, men... der er et klip mere, vi har liggende. Det kan vi jo prøve at løbe igennem så i sidste omgang her. Aktiv dødshjælp er et meget kompliceret område at lovgive på, fordi der er rigtig mange faldgruber, hvor man kan komme til at lave en lovgivning, hvor nogle mennesker kommer i klemme. Derfor synes jeg, det er en dårlig idé at lave en ny lovgivning omkring aktiv dødshjælp. Til gengæld skal vi også holde fast i, at nogle gange kan aktiv dødshjælp være det eneste rigtige at gøre etisk set. Det kan være den største barmhjertighedsgerning, man kan gøre for et andet menneske. Derfor så skal vi fastholde den lovgivning, vi har, men sørge for at minde hinanden om, at når nogle mennesker står i en situation, hvor det er det eneste rigtige at gøre at lave aktiv dødshjælp på et andet menneske, så skal vi bagefter gennem retssystemet gå ind og bekræfte dem i den opfattelse og støtte op om deres handling, og som samfund være med til at tage det ansvar på os. Det vil sige, at aktiv dødshjælp er faktisk på en gang noget, der kan være etisk i orden, men juridisk forkert. Og det er selvfølgelig et besværligt fænomen at have med at gøre i et samfund, hvor vi gerne vil have tingene ordnet, og der skal være rene linjer. Men lige præcis på det her område, der kan vi ikke få rene linjer. Der må vi finde os i, at vi som mennesker kan have et ansvar, vi må tage på os, også selvom loven siger noget andet.
Og så må loven, det vil sige samfundet, gå ind og støtte op om de handlinger. Det er for mig at se den eneste måde, at vi kan forholde os ansvarligt til det her spørgsmål på. Ja, og det var Miki Gjerris, og det er også omkring etisk råd, han har slået sin folder. Og han siger simpelthen det her med, at aktiv dødshjælp, det er etisk, kan være etisk det eneste korrekte at gøre i nogle situationer. Men han vil fortsat have det ulovligt. Og så må vi jo så sørge for, at retsvæsenet det behandler de folk, der så udfører det, så hjælpsomt og så nådigt som overhovedet muligt. Og det er jo virkelig, hvor jeg er grundlæggende egentlig enig i Mikis pointe med, at det kan være utrolig svært. Ikke? Men altså, hvordan skal det udføres? Hvem skal udføre det? Altså, der er en masse spørgsmål der, som når det er ulovligt, så kan vi ligesom ikke komme ud over de spørgsmål. Ikke? Fordi en læge, der gør det, jamen, han risikerer jo reelt set at miste sin ret til at udføre lægegerningen. Den anden vej rundt, så har man også altså det her med, skal det så være et nært familiemedlem, som så reelt set tager livet af en kær, og hvordan gør man, og altså der ligger nogle problemer omkring det her med, at det er ulovligt. Og hvad nu, hvis det går galt med sådan et forsøg på aktiv dødshjælp? Altså det er for mig at se, så bliver det et område fyldt med problemer. Det tror jeg ikke, vi kommer ud over. Jeg tror, at vi bliver ved med at stå med problemer selv, hvis vi på en eller anden måde sagde, okay, aktiv dødshjælp, det skal være tilladt i et vist omfang, og der skal være nogle visse grænser og regler for det, så tror jeg stadigvæk, at vi vil stå med nogle etiske problemer omkring det. Fordi, som Mikke Gjerris han siger selv, aktiv dødshjælp kan være det eneste etiske at gøre. Men så på samme tid siger han, men det skal være ulovligt. Og det er jo det der med, at det er virkelig, altså det bliver utroligt psykisk hårdt for de pårørende at stå i den situation, at de på den ene side lige har slået et nært familiemedlem ihjel reelt set, og så på den anden side skal have retsvæsenet på nakken og igennem en sag, hvor de egentlig skal mindes om den gerning, de har gjort hele vejen igennem det. Så er det selvfølgelig rigtigt, det Miki han siger med, at så må vi så behandle dem så nådigt, som retsvæsenet nu kan. Men altså, det ved jeg virkelig ikke, om det er så nådigt igen, når man står i den situation. Det er igen en utrolig besværlig situation. Og altså, jeg kan bare sige så meget, jeg håber aldrig, at jeg skal tage stilling til sådan en ting. Altså, det men man ved jo ikke, livet er hårdt. Livet er en skiftende gang imellem glæder og lidelse, og jeg mener altid, at livet det er værd at leve, så meget man overhovedet kan, og at man skal prøve at få så meget ud af det som overhovedet muligt. Og at den vej rundt, reelt set, så tror jeg på, at vi skal huske, at vi skal dø. Men når vi gør det, så skal vi også huske, at jamen, det skal vi en dag, men indtil den dag, der skal vi leve. Og der skal vi prøve at få gjort det bedste, vi overhovedet kan, for at gøre verden til et sted, der er værd at leve. Og det er ligesom den tilgang, jeg har til livet. Og derfor så også, jeg nu står her og bræger i det her program her, og håber på, at det på en eller anden måde kan være med til at påvirke livet i en god retning for folk. Fordi der er en masse lidelse, men det behøver ikke blive ved. Vi kan kæmpe, vi kan arbejde, vi kan gøre alle mulige ting for at komme videre i langt de fleste tilfælde i vores liv. Og der er altid lysere på den anden side, når først vi kommer igennem vores problemer. Sådan er det jo tit og ofte. Men for dem, der er terminalt syge, der mener jeg, at aktiv dødshjælp, det kan være det etiske valg. Og det kan derfor også være noget, vi skal overveje legaliteten i. Og med de ord, så tror jeg egentlig, vi vil til at slutte for i dag. I skal huske, at hvis I nu vil støtte den uafhængige, så kan I gå ind på duah.dk/ring. Ellers så skal I være velkommen til at ringe ind. Og jeg vil også sige helt kort, jeg er utrolig glad for at lade mig ringe ind. Der var Stella, Bent, Helle, Kevin, Nick, Peter og Helle. Hende havde jeg nævnt.
der havde ringet ind og talt med mig i dag, og hver eneste af dem, de gjorde faktisk en eller anden form for indtryk på mig. Også fordi det er et tungt emne. Det er ikke et emne, der nemlig er nemt at tale om. Og der var der også flere, kunne jeg høre, der havde en klump i halsen her under programmet. Og om jeg er blevet overbevist om det modsatte, jeg vil sige på den her måde her, at bare ved at tale om det her, og så også høre nogle af argumenterne her, så er jeg stadig fastlåst i, at jeg ikke rigtig ved, hvor jeg står. Men altså, der er et eller andet omkring det her med, det er ulovligt, der går mig på. Men tak for i dag alle sammen, og jeg håber, vi lyttes ved igen en anden gang. Og så vil jeg sige, ude i teknikken, der stod Thomas Padkær, og det er ikke hans skyld, at tingene ikke virker. Det tror jeg er simpelthen økonomien her på stedet, der gør, at vi havde nogle tekniske problemer på Facebook til dem, der har skrevet ind om, at billedet frøs. Men vi fik til styr på det alligevel, og det er fordi, at Thomas Padkær, han står ude i teknikken og bare knokler løs. Så fik han det op at køre igen som en anden fyr ved et Formel 1-felt. Men tak for i dag, og have det fantastisk.